Du har tændt for pl showet en podcast om verdens bedste liga. Det er selvfølgelig Premier League. Og kæft, hvor er du sur at se på, Jonathan. Jeg troede ikke, det var muligt, men du ser simpelthen mere træt ud, end da vi kom hjem fra London. Jeg gider ikke mere. <laughs> okay, gutter, lad mig lige komme til det praktiske. praktisk. Ja, tre sekunder, tre sekunder. Hvis, altså, hvis man kunne trække de følelsesmæssige overlast, det med United fra i skat, så ville jeg være millionær. Jeg kan ikke mere. Det er, det er simpelthen det er slut. SS for bye ps som du altså har tændt for, er bragt i samarbejde med Power. Og Power har stadig gang i 8-års jubilæumsfesten, som du selvfølgelig skal stemple ind i, både på power.dk og ude i de mange Power-butikker. Du går bare ind på hjemmesiden, og så finder du din lokale PowerShop. Så hopper du derned og siger, hurra, jeg vil gerne være med til jubilæumsfest. Og så siger de, her er der et rigtig godt tilbud. I den her uge der har vi også HelloFresh Fresh med ombord, ligesom at vi har masser af trøjer involveret. Mm -hmm, mere om det lidt senere. PL Showet er produceret af Kvartorp Media, som blandt andet også producerer podcast som Golf Show, NFL Show og Born Unplugged. Og dem kan du altså finde samme sted som uh, der, hvor du dytter til PL Showet. <laughs> ja, altså, <laughs> få det overstået. Vi skal i gang med en udsendelse her. Hvad sker der? Hvad? <laughs> Jeg har en gave til jer. Okay. Nej. <laughs> Jeg har en medfan, som uh, Nej, var meget var uh, positiv, er da vi... Uh, jeg mødte ham her i sidste uge. Jakob Tejner Vestergaard har doneret en, en United-trøje til os med Ronaldo på ryggen, så man kan jo altid huske tilbage på de gode gamle dage. Ikke? <laughs> Æh, når hans nu første det er en... eller anden tenure? Åh, oh, det er hans første. Det er hans første, ikke? Oh. Ja, for det den fedt. sæson, tak. hvor vi genvinder mesterskabet efter Chelsea-dominans. Så tak for det, Jakob, og tak for snakken. Det, det var faktisk det var, det var hyggeligt at, at møde en, en fellow United-fan, men uh, jeg har ondt af dig også i dag. <laughs> Ja, men hvor er det skønt. Tusind tak, Jakob. Hvor, hvor er det fedt at få udvidet trøjesamlingen her, mm. og Jonathan, det er jo bare tilbage til arkiverne og de gode gamle dage og, ja, ja, ja. og knuder til det Ja, ja men det er det eneste, jeg kommer til at sige i dag, for I kan bare sætte øh, en optagelse på for sidste sæson. Det, det, altså, lige om lidt, så kommer der sådan selvmordslinjen hernede, ikke? <laughs> Livslinjen. <Ja. laughs> Ved du vi skal nok få bragt noget liv i dig, gamle jase. Ja, lad I, <laughs> Ej, men seriøst. Oh, for helvede. Den, den, kan ikke slutte hurtigt nok, den her sæson. Nej. De har kigget på kampprogrammet og tænkt, ej, Europa League, super turnering. Vi tager sgu en tur til næste år, ikke? Og så møder vi et eller andet spansk midterhold i kvartfinalen, eller 16. delsfinalen, eller 32. delsfinalen, eller 64. delsfinalen, <laughs> og så tager vi lige et exit til. <laughs> Next year, ikke? Uh, obrigado, du. Ja. <laughs> um... Super. Her i PL Show, der er vi øh, så beriget med øh, det, jeg vil øh, tillade mig at kalde øh, Danmarks bedste... Premier League-fans og medlyttere. Simpelthen fordi, at øh, I har taget skeen i en anden hånd, og så har I sagt, øh, PS det lyder sgu godt. Vi manglede lige et incitament, vi kunne mærke, og vi kunne føle på. Og det kunne vi æder brømme mærke, da vi præsenterede vores samarbejde med FITZ CPH, som altså også har doneret en Michi-trøje, som jeg fortæller, hvem har vundet den lige om lidt. Men der vil jeg altså sige at i mellemtiden, der er rigtig mange, der har hoppet ind på PSO.dk, skråstreg bakke op, og er begyndt at bakke op. Og hvorfor må det klart? Jamen det er jo fordi, at det var vores første trøje i øh, vores uge ugentlige lodtrækninger her øh, i resten af maj måned. Ej, og det er, er da fordi, så, så. vi laver et sindssygt godt program. Hold op. Ja, okay. Fair nok. Det spiller vel også ind. <laughs> ja, det, har vel også lidt at sige. Det bidrer det, bidder, det bidder, og du også lidt til i dag, hvis. Ja, ja, ja. Så, herovre, ikke? Ej, men, det er fantastisk, at, at folk hopper med på, på vognen, fordi øh, vi håber da også, at det vil sætte skub i nogle ting, fordi øh, fedt har med. Men nu har vi siddet og kigget på det der sortiment af gamle vintage-trøjer og sådan noget. Kæft, er der bare nogle lækker biskner. Altså, det er, det er fedt. Ja, den, den tråd vil du godt være en del af, Jonas. Det vil jeg, sige. jeg gerne, ja. Når, når ja. Deler ud af, af godterne. Og vi har altså som uh, bekendt den her... Var det en tredje trøje, vi er ude i? Nej, det er en away Det, trød, det er bare en away trøje. Fra 13-14. Fra 13-14 med Michu. Mm. Og øh, den har vi altså smidt ud som en giveaway på vores Instagram, hvor rigtig mange er hoppet med ombord, og både fuldt fedt CBH og altså PSJ. Og vinderen af den, og øh, ham glæder vi os rigtig meget til at sende den her til, det er Jonathan Ibsen, som... Øh, holder med Spurs. Det er mig. Tæt på. <laughs> Tæt på. Og så er det, det er lige så langt i, i bare en lille smule. Jonathan, vi sørger for at få den her i din retning. Vi kommer til at skrive til dig alt det der. Men uh, tusind tak, fordi at du og alle andre har været med i uh, den her konkurrence. Og senere i dagens udsendelse, når vi når til tirsdag, så skal vi selvfølgelig have trukket en vinder af denne uges lodtrækning blandt alle dem, der bakker op om PLC'et. Så hvis du sidder og tænker, jeg kunne sgu da egentlig meget godt tænke mig et gavekort og en valgfri trøje til FIT's CPH, som altså har de her lækre vintage trøjer med Premier League hold og meget, meget andet, jamen så kunne du for eksempel blive en del af backup. op er adressen. Og det vigtige er, at August Arke, som har været med her og som står bag Fitz, Jamen, øh, han har jo købt ind til alle øh, 20 klubber, så øh, man bliver ikke snydt, hvis man sidder og er Southampton-fan eller Nottingham Forest-fan eller nogle af dem, der ikke er så mange fans af. Der er rigtig på lag. Mm. Lige præcis. Lige præcis. Nå, jamen, øh, jeg kan konstatere, at øh, humøret her i studiet er for opadgående. <laughs> Selv du er begyndt at sidde og grine lidt derovre. Så... Ja, ja, ja. Det er, jo, det er jo forår. Endelig er det forår. Ikke? Også jeg læste her i går, at nattefrosten nu er en saga blot. Der blev jeg faktisk glad. Ja. Lige indtil United spillede. Men sådan er det. det er jo altså, det, er man vant til efterhånden. Og så var der frost i dit hjerte. <laughs> jeg ved ikke, hvad der er. Det, det, bløder. Ja. Vi tager en forholdet i distriktspsykiatrien ved dig her ombord, Jonathan, <laughs> og så øh, byder vi ellers velkommen <laughs> til denne uges udgave af PL <skriner> forgangne uge skuffede ikke, hvor Arsenal kom tilbage på sporet både ude og hjemme, mens City dog fik fortsat deres mesterskabskurs. Søndag fik Newcastle og Manchester United så lyst til at genåbne top 4 og nu er spørgsmålet så, om formstærke Liverpool kan nå drømmen, eller om Brighton kan. Og så fik Frank Lampards Chelsea endelig en sejr, og fik stoppet den rigtig lange tørke. Mit navn er Daniel Siglov, med mig har jeg Clark James og Jonathan Ryging Larsen. Velkommen til PL Show. Og vi åbner selvfølgelig i London, hvor West Ham hjemme tog imod Manchester United. Og øh, den her udebaneform, som Erik ten Hag's mandskab, øh, de har den fortsatte altså. Og så kan man selv lægge i det, hvad man vil. Inden da, så skal vi selvfølgelig klap af West Ham United, som øh, i den grad leverer lidt af en præstation, Plejer vi ikke at starte med match of the week? Hvis du skulle lige tage kniven ind, og så lige dreje den 180 grader? Ah, det er grad. ikke altid reglen. Det er ikke altid reglen. Jeg tror nærmere, det var for at få det overstået, for at vi kunne få dig lidt godt humør. Ja. Men uh, lad os starte med West Ham. Uh, ja. Så kan jeg starte der og så skal du nok få lov at lave nedr nedrivningsarbejdet <laughs> om lidt. Uh... Bull og spygge. <laughs> Bull. <laughs> <Klam -pukerne> APS. <laughs> Tillykke til West Ham United med endnu en sæson det ikke i <laughs> uh, Sikke en holdpræstation, og uh, det var lige, hvad der var brug for her frem mod øh, et fokus, der skifter for dem. De skal ud og spille europæisk i øh, midtudmøder af AZ mig i den her semifinale i Conference League. Og det her, det var det afsæt, de havde brug for, før jeg for alvor tror på, at de kan putte, øh, hvad hedder det, sølvtøj på, øh, på hylden øh, hjemme på øh, London Stadium, fordi der var sgu noget håb, der var noget liv, der var noget energi i den her performance. Det var en holdpræstation, hvor rigtig mange stemplede ind. Hele offensiven var god. Declan Rice, anførende ind i midten, styrede det hele. Nede i forsvar var Agger øh, rigtig, rigtig god også. Ben Ramar, der scorer målet, men også Jared Bowen, energiske, og en Michael Antonio, der jo lige pludselig lignede en i sin prime, da han laver det her solo rit op gennem midten af banen og bliver stoppet af One Bissaka til sidst. Jeg synes, det var, det, det var sådan en aften, der lige, der lige vendte tingene for West Ham. For det første, ro på i Premier League nu, men for det andet, så tror jeg faktisk, at David Moyes, han, han sætter det her trofé eh, trofæ på, på, hylden. det, er, det var fedt de fik det jo ligesom de gerne vil have det, ikke? En, en, David Moyes og West Ham Classic, hvor du forsvarer dig godt, og så satser du så på de her kontrastød, øh, frustrerer modstanderen ved og giver give dem uh, særlig meget plads. Øhm, og omvendt må man jo bare så skyde skytset, eller rette skytset mod Manchester United, der nu også... Take har, som... it away. Ja, take it away, ikke? De har tabt otte øh, 8 Premier League kampe i den her sæson, og det tangerer rekorden for 2021-2022 og 2015-2016, som øh, hvis man er United-fan også skal huske de her sæsoner, som værende ganske forfærdelige. Øhm, ja, altså i forhold til udebanen I forhold til udebane, Og nederlag. hvis jeg lige må indskyde noget derinde, mm. den går helt øh, bonkers derovre. Det er jo ret vildt i forhold til, hvad man kom fra. Fordi for dem, der husker det, så slog Ole Gunnar Solskjaer jo øh, bemærkelsesværdigt nok den her away-rekord i, øh, i hvad hedder den bedste engelske række nogensinde. 29 kampe gik man på udebane uden at tabe mellem februar 2020 mm. og september 2021. Det er jo helt vildt, at den er blevet vendt, vendt, rundt. Ja. Den er blevet vendt rundt, ikke? fordi Old Trafford er jo blevet et rigtig, rigtig svært sted at tage hen og spille fodbold Der twister, Uden, der twister man lidt, ikke? så der er sådan <laughs> lidt, jeg ved ikke, om du kalder ham den hollandske Ole Gunnar Jam. Lad nu det ligge. <laughs> um, det er utilgiveligt den seneste uge som United-fan. Vi sad her og snakkede om, når man kontrolleret indsats mod Aston Villa. Jo, bevares. Men efter de her to uh, kampe, mod Brighton og West Ham, så er det altså øh, fire af de seneste seks kampe, har de ikke formået at få bolden i nettet. Og øh, Jeg var meget enig med Luke Shaw, da han efter den her Brighton-kamp hvor han stillede sig op til rådighed, selvom han begik det her straffespark i det 99. 20. minut, og ligesom sagde, jo, det var en dum fejl, men det kunne også være meget rart, hvis angrebet de begyndte at, at træde lidt til og score nogle mål. Så det virker lidt som om, at der også er, er, en begyndende utilfredshed og disharmoni i truppen, og jeg synes ikke, at man længere kan skyde skylden på den her mentale og fysiske træthed, som vi har talt stolpe op og stolpe ned om. De her hold, de virker ugideligt. Det virker øh, nonchalant, og arrogant, og det virker som om, at de ikke har en plan B, når det er, at de ikke kommer foran i løbet af de første 15-20 minutter. Øhm, den her midtbane i de seneste to kampe med Casemiro, Eriksen, Bruno Fernandes, der er simpelthen så meget rutine og international klasse, men det har man ikke kunne se. Det har mindet påfaldende meget om de problemer, jo har haft i de, de forgangne sæsoner. Hvis du så sådan kobler det sammen med, at det eneste, de har at skyde med op foran, det er Marcus Rashford, så bliver det lige pludselig ekstremt svært at sætte resultater sammen. Og omvendt bliver det ret nemt for modstanderholdet ligesom at dem op mod det her United-hold. Øhm Ten Hag, han taler rigtig meget om den her mentalitet, vindermentalitet, at man skal kæmpe sammen som et hold. Og det virker bare som om, at den er forsvundet som duk for solen. Det her kæmpe store forspring, de har haft til forfølgerne i Champions League, hvis du ikke engang kan finde ud af at lukke det i tide og slutte sæsonen af på en ordentlig måde, jamen, så er du bare ikke, det er jo ikke tophold værdigt, så har du heller ikke fortjent at komme ud og spille Champions League. Til sidst vil jeg sige her, at Ten Hag har gjort rigtig mange ting rigtigt i den her sæson. Han har trådet nogle af de her upopulære beslutninger. Men den her kynisme har jeg manglet at se i de seneste par kampe. Han er for lang tid om at reagere og agere. Eh, mod Brighton blev de fuldstændig helt brættet i anden halvleg, at du var først efter det 60. minutter endnu senere, at han begyndte ligesom at, at, skifte ud i truppen her. Der mangler noget motivation. Jeg ved ikke, hvad det er, de, de ligesom får at vide i øh, omklædningsrummet før under efterkamp, hvad de laver på træningsbanen, men, det her, den her formkurve, de er ind i, det er dybt bekymrende. Det er ret vildt, at du sidder og snakker om, at, at der mangler en plan B, og at øh der kun er Marcus Rashford der skyde med op foran, fordi øh, historien er også at plan B er jo vaudvekost og øh, han blev hentet ind i, i januar måned og, og, og startede jo egentlig fint nok og han viser også noget af den rigtige attitude og energi og sådan noget men kvaliteten er der bare ikke det er jo helt åbenlyst. Øh, og det kan man jo det, det kan man jo diskutere herfra og til evigt om, om om er det så Ten Hag's fejl at han spiller ham for meget eller er det, er det ledelsens fejl at der ikke blev gjort penge til rådighed eller sat penge til rådighed i, i januar-vinduet, så man kunne hente nogen i og alt det der men der er jo også Jaden Sancho. Og en, en mand, som har været beskyttet lidt af de her mentale problemer, han, han har været ude i, og, og fair nok selvfølgelig. Men, men vi må også være der, hvor vi er ude på den anden side nu, og det er en spiller, der koster over 70 millioner pund. Vi ser slet ikke nok for ham. En Anthony, nævner du ikke engang i, i den sammenhæng. Der har også været få oplomstringer undervejs, og øh, jeg måtte øh, backtrack lidt på mine ord for nogle uger siden. Siden der har vi ikke set ham. Øh, vi kigger på en Martial, der kommer ind, og styr den købt, og øh, også har været stop-start, har vist det i i sin United-karriere. Men hvor han henne i sådan en kamp? Det, der er jo rigeligt med firepower i det her United-hold, og af en eller anden grund, så bliver man ved med at underpræstere. Ja, jamen jeg ved ikke engang, om det er mere, når Jadon Sancho nu snart har haft to sæsoner til at falde til, og stadigvæk ligner en mand, som har svært ved at tilpasse niveauet i Premier League. Jeg synes egentlig, at Anthony, uden Marcus Rashford, har været et af lyspunkterne i Uniteds offensiv den seneste tid. hvilket siger alt. Æ, Anthony Martial, don't get me started, ikke? Æ, altså, gammelfar gammel her, der spåede ham til at blive Premier League-topscorer for nogle sæsoner siden, jeg kunne dag med en Den attitude, han ligger for dagen. Altså, det, det er han er indbegrebet af noget af det, der stadigvæk er galt med det her Manchester United-hold. Der er et efterslæb af dyr, den købte, overbetalte spillere, som ikke har mentaliteten, som render rundt og surmuler, slår op i banen, og som jeg også tror er med til at sprede en negativ energi. Det er også det, altså igen det der, husk på, hvor der United kommer fra. Og jo, Ronaldo er væk, der er Jesse Lingard er væk, der er blevet truffet nogle af de her beslutninger om at øh, rive det op med ruden. Men der er stadigvæk sådan et fundament, af spillere, som har en, en tabermentalitet, som, som, ikke formår at løfte sig op, som er ligeglade, som er der for at hæve deres løn, ikke en skid af noget. Og det er jo det, er, altså et, på en eller anden måde opsummerer det her Manchester United-hold jo denne her vanvittige sæson, vi har i Premier League, som bare er med hiv og sving og op og ned, og der er ingen sådan, der er ingen median, der er ikke noget at hive ud af det, hvor man tænker, her er stabiliteten eller det her sådan grundniveau. Det er enten helt gennem gulvet, eller også så er det helt op i skyerne og, og trofæer, ikke? Og jeg synes, der vil det den her statistik, han renner rundt med på sig, den, den, fortæller alt. En ting er målet i, i, den her kamp, men en anden ting er, han har flest clean sheets i Premier League, men han er også den målmand, der har kostet flest mål øh, personligt sammen med Hugo Juri. Altså, der, der er sådan, der, der er den der nat og dag Øh, Dr. Ting. Jekyll, til, Mr. Hyde. Ja, lige præcis. Der, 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 ligger sådan lidt på, på David de Gea, men også bare i, eller på Manchester United. Ikke? United, som har hivet deres første trofæ i år, men som også taber 7-0 på Anfield, og som også slår de her negative away-rekorder. Altså, det, det, det er sgu noget under et noget, og det er svært at blive klog på. Og prøv at hvis, eller skråstregen, når den her top 4, den glipper, så alt andet, det kan simpelthen rende og hoppe. Jeg er bedøvende lige glad med den her FA cup final fordi det magtværk, de er i gang med at lave nu med den her top 4-placering, der i lang tid så ekstremt sikker ud. Det er det vildeste tabermeltatalt, jeg nogensinde har set for så dyrt et indkøbet hold, og et hold med så meget rutine, som der er. Ikke? At man har hentet spillere ind som Casemiro, der har vundet Champions League været fire gange, øh, og at det så falder til jorden på den her måde til sidst. De mangler også Lisandro Martinez, og det, og det er sådan lidt, jeg sad faktisk i går og tænkte, hvornår var det, hvor var skillepunktet for den her ekstrem dårlige stime, det inde i? Og det kom jo mod Sevilla, da de var foran 2-0 i Europa League, da Lisandro Martinez han bliver skadet efter et, efter det, de har ikke lignet sig selv. De har simpelthen ikke lignet sig selv. Der er mange af de her børnefejl og personlige øh, blunder, som er dukket op til overfladen igen. De, altså det, mit forsvar, når de ikke har Barana og Lisandro Martinez. det er jo bare tilbage til sidste sæson, ikke? Jamen, havde de på indfæld i øvrigt. Ja, <laughs> ja. Men, <laughs> Nå, men der har jo været de her blunder, ikke? Men jeg siger sådan kontinuerligt, fordi der er noget, de mener. trods alt der rejser. Jeg ved hvad du mener, men jeg synes også, du, du maler fanden på væggen, fordi historien er også, altså vi sidder og kaster top 4 i skraldespanden. Lad os nu lige se. I møder fire hold der er gået på sommerferie her til sidst. Og, tre, og, I, I, og I kan tåle at tage ben. Det kan vi, tre, altså, og tre af fire af dem er ja, også på hjemmebane. Ja, så, lad så lad os lige Men jeg, jeg må bare sige, hvem skal United slå, slå i øjeblikket, når de spiller på den her måde? Det, det er har jeg nemlig spørgsmål. svært ved at se, også fordi niveauet i Premier League er blevet hævet så meget. Ikke? Og det er bare, åh der er nogle af de der fejl, man bliver ved med at begå igen og igen. der det Ria nævnte jo også den målmand i Premier League, der har begået flest øh, fejl i forhold til til mål, der så er blevet lukket ind. Det er jo, det er jo fire gange i den her sæson, hvor han har kostet ja. et klokkeklart mål. Noget, som virkelig har sat sig mentalt. Ikke? Der var mod Brentford, Everton, Sevilla og nu her mod West Ham. Og alligevel så sidder man og snakker om, og Tanhark også efterkommende og siger, at vi vil gerne forlænge med ham. Vi vil gerne have, at han er her i, i, i begyndelsen af næste sæson. Han er ikke god nok, han er en fremragende shotstopper, men han skaber den her usikkerhed. Plus, han er ikke god med fødderne. Mm -hmm. Nu sidder jeg og gentager mig selv, men han er jo ikke en topmålmand værdig. Jeg synes jo, han har det til fælles med Hugo at de er fra en anden æra af, af, af fodbold, ikke? og de hæmmer begge to hold, der gerne vil fremad, fordi de har en status i klubben, og det synes jeg også, at, at, at United skal skal videre fra. Præcis, og få nu sagt ordentligt farvel til ham. Han har stået ved det, jeg tror, det var hans kamp nummer 540 for Man United i går, og han er en klublegende. For, er øh, altså, gå værd til sit på en, på en ordentlig måde, men, men det, er bare, der, er ikke nogen, det er, der er ikke nogen, der er tænkt med det her. Nej. Mm. Skal vi lige vende fokus tilbage på West Ham United? Lad os det. Ja, fordi Clark, du sidder og taler om, at de er klar til at smide noget europæisk ind i, mm. i det her trofæskab for real. Ja, jeg synes, det er et klassehold, altså, og, og det siger alt om Premier League, at øh, et West Ham-hold ligger dernede og ruder rundt. Jeg tror en, en stor del af forklaringen på West Ham's det rote i år er, at de netop også gik langt sidste år i Europa League har haft rigtig mange kampe. Det er ikke en trup, der er vant til at spille så mange kampe, have så intens et kampprogram. Oven i det, til, øh, hvad hedder det tilførte man nogle spillere i, i sommerens vindue, som ikke helt slog til med det samme. Jeg tænker på en pakketas, som nu ligner en klassespiller for mig. Virkelig, virkelig dygtig i går og har en fed pakke, fysik blandet med... med, med med teknisk rigtig, rigtig højt niveau, har en god motor, jeg kan godt lide ham, jeg synes han klæder det her fodboldhold, men så også en skamaker, som ikke kom ind på holdet på den ønskede måde, og lige nu sidder sådan lidt i periferien, når man tænker, hvad sker der? Ikke? Der har været lidt småskader, og han har haft lidt en tur på bænken og sådan noget, men jeg synes, man har fundet en formel, der ligner noget, og så man vågner op til død. Det er meget tydeligt for mig, at Declan Rice spiller for sit eftermæle i West Ham i forhold til at sætte et ordentligt punktum. Jeg tror, han rører til Arsenal den her sommer, øh, og, og det vil også være, være, være ganske fortjent. Han er en, en, glimrende, en glimrende spiller, som, som ligger derinde og fylder rigtig meget for det rigtige hold i toppen, vil han også kunne gøre sig gældende. Øhm, og, og, og så synes jeg bare, at der er blevet tilført den der opgradering i defensiven, som jeg synes, jeg savner, det var Craig Dawson, der spillede mm. dernede. Ikke et ondt ord om Craig Dawson, fin spiller, god Premier League spiller. Men, på en anden ære. <laughs> men Aguerre, han, han har et niveau, øh, jeg rigtig godt kan lide, yeah. øh, som, øh, som klæder der i West Ham. Og så øh, kunne jeg se, at du var også faldet helt i svime over den her fine video med Declan Rice, som ja, ja. lå og floreret på sociale medier. Ja, men altså, prøv at, jeg elsker det der, når, når, når spillerne tager sig tid til, øh, til, til deres fans og, og til, til klubbernes fans og sådan noget. Jeg synes, det er, det er fantastisk at se. Der skal så lidt til, og, og det kan godt være, at der kører et kamera i baggrunden og sådan noget. Det er lige meget. Altså, det der med, at der bare lige bliver, bliver gjort noget personligt ud af, at prøv at høre, de er også mennesker, selvom at de øh, lever den her stjernestatus og sådan noget, så husk lige, hvor I kommer fra. Ikke? Det, mm. det er altid dejligt at se. Jeg, jeg, har ikke set Jeg har givet mig selv karantæne på sociale medier det sidste 24 timer. Han slår et barn. Men nej, jeg er enig også, fordi der er jo netop dukket video op de seneste par uger af nogle af de her højtbetalte spillere, som har svært ved ligesom at anerkende de her især unge fans, som står med fuldstændig øjne så store som tekopper. Vi så det med Arsenal, vi så det også med Leeds her for et par uger siden, så det er dejligt at se. Ja, og det værste var i forhold til Arsenal, det var, at alt det udenom ikke blev vist. Efterfølgende, der var mange, der kunne vise glimmerne, bevisrække for, at de de tager sig altså tiden til både det ene og det andet. Men måske er der fokus på lige at prøve at vinde et mesterskab for første gang i, uh, ja, i to dekader, var jeg lige ved at kalde det. Men Jonathan, jeg, der er lige én ting, jeg gerne vil hive, hive, fast i for, uh, hive fat i i forhold til Manchester United. Det du siger, at jeg er ligeglad med FA Cup-finalen. Din gamle nostalgiker mand. Mm. Verdens ældste pokalturnering. Det kan du da ikke være ligeglad med. Det er med. også sat på spidsen. Ja, det er men, godt. Men alt handler om Champions League i, i disse der. tider. Det gør det nemlig. Ikke også klart, og det er en perfekt segue over til det vi skal tale om nu. Yes. Og det er at uh, du går smådanse. <laughs> det ved jeg sgu ikke om Af jeg, jeg gør. Champions League. Det, det ved jeg sgu ikke om jeg gør, men det er klart at det det er, da, det er da fedt, at der trods alt er liv i patienten. Ikke? Og da vi sad her i februar måned og, og, og gjorde status over Liverpool, efter man havde tabt 3-0 i, i Wolverhampton, der tænkte jeg, altså, hvad skal det blive til? Kunne den her sæson ikke bare slutte? Og det, det er fedt at se, at, at der trods alt er noget fight og noget geist i, i, de her drenge. Der er, der er noget promise om noget, noget, der er på vej i den kommende sæson, og det, det kan jeg godt lide. Jeg sad jo så mange gange i midten af sæsonen og kiggede på mål, eller det United indkasserer på London Stadium i går. Altså, klosterfuck af et forsvarsspil, der starter på den centrale midtbane, hvor man bare tænker, er det pingpongmaskinen? Er der ikke nogen, der bare lige kan slå hjernen til et øjeblik og bare slå en clearing eller et eller andet? Ikke? Hold op, mand. Det, det er bare det der, når ens hold er tømt for selvtillid. Mm. Og dem der har jeg bare set så mange gange i sæsonen. Og så... Kigger man på det Liverpool, der er nu, hvor der rent faktisk er noget, der minder om sådan et koncentrationsniveau, øh, og det er en god start. Æh, men historien om Liverpool er også, at det nu er seks kampe i streg med sejr, hvor i fem af dem er et mål sejr, og nogle af dem har været med hiv og sving. Men det er, det er rart at se nogle marginaler vende tilbage og føle at det er fortjent, og det ikke er tyveri ved højlysdagen, når man løber med de tre point, men at man kan mærke, at der er noget nerve, og der er, noget, der, der er ligesom noget, noget, noget arbejde i, i, i det her. Det kan jeg godt lide. Men netop de her arbejdssejre er jo sindssygt vigtige, fordi de var jo faktisk på hængende mm. i, i periodevis mod mm. Brentford her på hjemmebane, og Thomas Frank sagde også efterfølgende at hvis det er, at, at vi kommer til en af verdens værste udebaner og får alle sådan til at få gul kort for tidsudtræk, så er der jo noget ved, ved snakken, og er der er noget af musikken, og Klopp sagde det jo også, at vi møder et hold, som sindssygt gode på de her standardsituationer, men jeg kunne godt lide den fight, der var. Mm. Og det er jeg enig i, fordi det, du skal jo også kunne vinde grimt, også selvom du har været vant til at dominere, som Liverpool har de seneste mange sæsoner. Uh, Mohamed Salah må jeg bare fremhæve, ikke hans sæsonmål nummer 30 det, der er blevet betegnet som en skuffende sæson for ham. Hans mål nummer 100 på Anfield. Uh, Jamie Carragher fik også sagt, at han går ind i historiebøgerne som en af de største Liverpool-legender nogensinde, og det har han jo fuldstændig ret i. Ja. Ikke? Også i forhold til den bargain, de hentede ham for i, i Roma. Uh, Ja, klasse fornægter sig ikke, og øh, de kan spille forholdsvis uden pres nu. ikke. Det er jo, det er jo nok også det, der hører med til fortællingen, at, at de her top-4-håb, de var jo egentlig øh, sejlet fuldstændig fra dem, og lige pludselig så øh, sidder de sig på det. Mm. Ja, ja, momentum. Det må man bare mm. sige. Der, der er opbygget tre kampe tilbage. Leicester away, Aston Villa hjemme og Southampton, der allerede er, øh, er på vej i, i championship i sidste runde. Det skal blive tre sejre, det skal det jo en og alene, fordi man er nødt til at sætte pres på, og så må man se, hvor man ender henne grund til, at jeg også siger til dig før, at lad os nu se med det top 4. Der, det, det kræver nogle seriøse fuck-ups, udover at Liverpool gør rent bord. Nå ja, men de er kommet allerede, mange af dem. Og Newcastle og, United, og Man United siger, jeg var Ja, ja, men helt klart. Og der skal man stå klar som, som, som Liverpool. Det er man nødt til at, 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 gøre rent bord, og så se, hvor det bringer en hen. Uanset hvordan det ender. Skulle det ende med, at Liverpool misser med et point, eller whatever til sidst, jamen så, så sidder jeg ikke er fordi det vil være fuldt fortjent. Med den indledning man leverede de første 20 kampe i sæsonen, øh, og, og den periode man havde i januar-februar, hvor man blev ved at skyde sig selv i foden, det resultat mod Bournemouth på udebane, efter man slår United 7-0, så taber man 1-0 i Bournemouth. Altså, det er sådan nogle ting, jeg vil kigge tilbage på og tænke, det var sgu jeres egen skyld. Så uanset hvad, fedt, at der er noget, noget hvad hedder det, sådan stolthed og ære i den her finish, man leverer. Det kan jeg rigtig godt lide med henblik på næste sæson. Men, øh, men historien er også, at det igen, apropos det her op og ned og nat og dag, det har også bare været sådan en sæson for Liverpool i forhold til kampen her, uskøn affære, fedt med noget fight, fedt med noget tænding og alt det der, og der var, at Brentford levede så længe i kampen og sådan nogle ting, men historien om den her kamp var også, at det var den kamp med mest spiltid i, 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 Premier League for Liverpool, siden man begyndte at måle på den slags i 2006. Bolden var ikke særlig meget i spil, der blev taget alt for lang tid på de her døde bolde, og jeg synes, det er helt sindssygt, at Alison Becker får en advarsel for mm -hmm. at trække tiden, når du kigger på, at Brentford er det hold, der tager sig uh, så god tid på de her lange indkast osv. Lad nu det ligge, det var også bare lige, uh, jeg sad og kiggede på, der var flere målspark for David Reier og indkast for Brentford, der tog længere tid en Alison Beckers, der gav en advarsel i det her opgør. Så det er jo, det er jo ret paradoxalt, synes jeg. Der var kun øh, effektiv spil til 43 minutter af det her opgør. Det, er, det, det, skal vi altså til livs på en eller anden måde, det her. Fordi det er, det er sgu lidt drænende for, for oplevelsen. Nå, synes du det? Nej, det synes jeg. <laughs> On a positive note for Brentford, Ivan Tony Hold kæft, hvor er, er han en fornøjelse, han spiller. Altså, han trives bare i, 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 de, i den her fight, men han har også bare tekniske niveau, der er fantastisk. Jeg sad og tænkte under den her kamp, hvad, hvad, altså jeg gad fandme godt have set ham på toppen for det her Liverpool-hold. Mm. Kæmpe, en massive reddick, kæmpe Liverpool-fan, Ivan Tony og jeg synes fandme, han vil klæde det her fodboldhold, men, øh, men han det kommer har, ikke til at ske. Han har bare nogle lederenskaber, som også er fuldstændig og en mentalitet, apropos som øh, heller ikke lader sig påvirke alle mulige udforkommende faktorer. Vi vender igen tilbage til den her karantæne, som hænger over hovedet øh, på ham på grund af de her spil problemer han har. Øhm, og jeg tror måske også, det kan være med til at, at forhindre et skifte til en større klub her til sommer. Men, men hvor er det bare fedt at se at en spiller, som kom op gennem Newcastle, øh, blev øh, varet og fundet for let, skulle en tur hele vejen ned igennem det engelske ligasystem, han bare grebet chancen. Altså, han er en af Englands suverænt bedste angriber nu. Og man vil også sige, at en, en mand, som også har været udskældt i år, trend, Alexander Arnold, det er... Øh, som fodboldfan er det fedt at se det her med, at Jürgen Klopp er begyndt at give ham plads inde på midtbanen. Og de kommer også til at stå for lidt af et dilemma til sommer, fordi hvordan er det, man bruger ham bedst fremad? Er det stadigvæk som uh, som højreback, eller er det mere ind på den her fleksible position, som vi også har set en, som Sienjenko spille i, uh, i Arsenal i den her sæson, hvor han skiftede lidt mellem at være back og, og midtbanespiller? Mm. Også kendt som uh, Guardiola finden. Ja. Uh -hmm. Clark, øh, i den forgangne uge, for det er jo ikke bare fod og gamle, to sejre til Liverpool, ja ja, men jo også et gedint heartbreak. Hvordan? Hey dude, kommer altså ikke oh, til at blive ja. en anfield-ting. Nej, det lader det ikke til. Det bliver nok en øh, en Real Madrid-ting. Og øh, jo jo, altså det blev vi da ked af på den her front, det vil jeg da sige, men øh, ja ja, it's vi, the dude. hope that kills you. <laughs> men lagde du mærke til, Jonathan? Nå nej, du hoppede ud af sociale medier. Alvor, du mærke til, at der var stor scouting-aften, da Brighton mødte, Leo, äh, Liverpool var lige, Brighton mødte de, Manchester United? Nej, jeg, jeg gider ikke uh, følge med på sociale medier, når jeg er spiller no. i øjeblikket. Men prøv at høre, Alexis, Alexis Magalister vil jo pynte en, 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 hver midtbane med den måde, han, han spiller fodbold på, og Moises Caicedo for den sags skyld. De får svært ved at holde fast på de her to mm. spillere til sommer, men igen, hvis det er, at de kvalificerer sig til Europa, hvilket der er noget, der kunne tyde på, så giver dem det er dem jo noget, noget mere ballast. Ja, ja, helt klart. Helt klart. To klassespillere, og dem, der får i dem, er fandme heldige. Så skal vi til Match of the Week, Jonathan. Nu starter udsendelsen rigtigt. Er du der? Ja. Nu, nu er jeg her. Nu er du der. Hvor er det dejligt. To overbevisende sejre i den forgangne Så er problemerne væk. Jeg er en lille smule op og kører, og vi stadigvæk har det her. <laughs> Sådan. To overbevisende sejren på gangen nu til, til Arsenal, der ellers var gået fuldstændig i stå og smidt serveretten over til City, og hvad har vi? En øh, fornem præstation hjemme mod Chelsea, og så er altså den her meget, meget svære udbanekamp, som var blevet udråbt på forhånd til at være der, hvor øh, det hele skulle stå eller, eller falde ud øh, hvad kan man sige, ud over selvfølgelig guldkampen mod Manchester City direkte. klar øh, der er noget liv tilbage her? Ja, det er der. Det er der i den grad. Og er du sindssygt, hvor var der nerve i den her fodboldkamp? Det er, jeg vil sige, det var årets kamp i Premier League, det der. Det var eder med at den kunne have stået 2-2 efter 25 minutter. Da vi gik til pause, kunne der have stået 3-3. Da der har spillet 50 minutter, kunne den have stået 4-4. Det var fuldstændig sindssygt. Jeg tror ikke, jeg har set en kamp i Premier League, hvor det så ligeværdigt har været så åbent i begge ender. Altså, hvor der har været så store chancer øh, i, i, hver ende af banen. Det var, det var virkelig en fornøjelse. Og det her hjemmepublikum på, på St. James Park, hold da op, mand. Det suger bare sådan hjemmeholdet ind i en eller anden Øh, sådan en, en, eller anden tilstand, hvor de bare formår at trykke øh, gæsterne i bund. Den måde, de bare suger bolden ned i feltet på, og lige pludselig har de ramt stolpen efter få minutter. Og det, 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 er tydeligt at se, hvor svært det er for gæsterne at finde fodfeste på St. James Park. Og det samme var tilfældet for Arsenal. Der så fandt det gennem Martin Ødegaard. Martin Ødegaard, som vi lige nåede, du sagde sidste uge, han er ikke rigtig steppet op øh, i, her i, i, i for Arsenal. Jeg sad også og var lidt enig. Jeg tænkte det samme, da han scorede der til sidst mod Southampton. og tænker, hvorfor dukker du ikke op noget tidligere, men man må bare sige, over de sidste par kampe, der er han så vågnet op til død og leverer en pragt præstation her. Scorer sit mål nummer 15 øh, fra, øh, fra åbent i, i den her sæson. Det er flest af nogle midtbanespillere i Premier league æraen Nogle, øh, nogensinde, eller det er en tangering af de 15 mål, ud, altså uden straffesparkscoringer. Det er, det er virkelig en bedrift, der vil noget for, for Arsenal's kaptajn. Så fantastisk og sikre kamp, sikke en præstation af begge keeper i, i begge ender af banen. Der er jo nogle historiske nedslag, ikke? og noget af det, der blev fremhævet også de engelske medier, det var jo, at United slår valg. Arsenals de rote i sidste sæson, da de gik glip af Champions League. Det var jo netop en kamp på udebane mod Newcastle, der var med til at vælte læset. Og her der viser det også bare, hvor langt de har nået, rent styrkemæssigt, mentalitetsmæssigt, fordi det var upåagtet. Og jo, det kunne have måske have stået et nul efter de første fem minutter, også det her straffespark, der i min optik korrekt bliver tilbagekaldt. Men så skal der lige bare den her individuelle klasse til lige pludselig at vende og så altså kommer anfører nemlig Martin Udegaard, skruer et fantastisk mål, og lige pludselig så har de bare det mentale overtag, i Arsenal, og de viser også, hvorfor de har budt City op til dans igennem hele sæsonen. Jeg synes, at det, det, taler virkelig meget ind i, at, at Arsenal de skal tage seriøst som tophold, også i de kommende sæsoner, at de formår at tage til Premier Leagues værste udebane, og give Newcastle noget af deres egen medicin. Noget af det, som Newcastle blev kritiseret rigtig meget for, øh, af modstanderholdets fans og manager, det er, at de trækker tiden enormt meget ud. Og det gjorde de. Men Newcastle gav også Arsenal mulighed for det, fordi de gik sindssygt hårdt til dem. Der var mange af de her små svinestreger. Men i stedet for ligesom bare at rejse sig op, så lagde de sig ned. Og det kan man sige, okay, det er måske ikke så kønt at se på, men det var med til at frustrere Newcastle. Lige pludselig så kommer det de her konstruktionsfokkups, der så også gjorde, at de, de kom foran 2-0. Jeg synes, pludselig. det var en, en klasse præstation af Arsenal på alle ledere kanter. Jamen, jeg er meget enig, og det er et fantastisk fodboldkamp, og Newcastle viser også højt niveau af alt det her. Men jeg synes, den mentale kamp, den taber de nemlig, fordi de tager noget af det her. En ting er den her Rise Newcastle haft. De fortjener enormt stor ros. Det er gået så stærkt fra, at de lå i bunden af Premier League, til de nu ligger i toppen. Men en af de ting, de ikke har formået at udrydde endnu, og som bliver næste skridt, det er den her bundholdsmentalitet. Fordi det synes jeg altså skinner igennem i, i sådan en kamp som denne her. Nemlig det her med, at man, man er lidt nogle bøller i, i, i nogle hensener. Og det betaler man prisen for. Og det må man, altså, den må man æde. Man kan ikke sidde som et i bagefter og, og klage lidt over, at Arsenal spiller tiden og sådan noget. Når jeg kigger på, på opgørelserne for Premier League i denne her sæson, nu nævnte vi Brentford før, et af de hold, der trækker tiden meget og sådan noget, fordi de tager lang tid på de her dødbolde. Newcastle er det hold i Premier League, der har mindst effektiv spilletid i deres kampe nummer 20 ud af 20. Det er dem, der er, altså, hvad hedder det, de er involveret i flest kampe med tidsudstræk, og det er jo ikke en tilfældighed, når vi sidder her i bunden af sæsonen. Så de fik nemlig lidt af deres egen medicin, og, og det kan man bare ikke klage over. Mange gange kom de sådan lidt for øh, sådan forseret hårdt ind i de her taklinger efterfølgende, og prøv at det er fint nok, men det betaler man bare prisen for, så det kan man ikke sidde og brokse over efterfølgende. Den formåede Arsenal at spille på på en klog måde, og selvom det var ved at stikke helt af før pausen, hvor der der var fire-fem skænderier i gang på samme tid rundt om Omkring. Øh, både Chaka og Callum Wilson, der nærmest var infighter og Trippier og, og Gabriel Jesus og alt muligt andet, så, øh, så formåede Arsenal at spille den der helt rigtigt. Ja, og det er jo selvfølgelig ren spekulation fra min side, men jeg synes godt, at man kunne øh, se tegninger til, at de ligesom også bevidst gik efter en som Granit Xhaka, bevidst gik efter at frustrere ham for at forsøge at trække det her røde kort. Men der er han bare, altså der er kommet en helt anden rutine og en helt anden kunde ind over det her Arsenal-mandskab. Jeg vil også sige, at jeg synes, det var en, en taktisk genistreg, at Arteta han startede Jorginho i den her kamp. En mand, som er så rutineret, som har vundet nærmest alt, hvad der er værd at vinde, ikke? og blevet europamester med Italien og vundet en masse trofæer med Chelsea. Frem for Thomas Partey, som netop også er en af de her spillere, der, der er faldet lidt i niveau. Øhm, rigtig set. Sikkert. Uh, og så vil jeg sige, at jeg forstår godt, hvis man sidder som Newcastle-fan og er lidt bitter over den, fordi de kommer flyvende ud, mm. uh, og, og de har Arsenal i deres hulehånd, de får det her straffespark, som det er, det er fandme uheldigt, at, uh, at den ikke bliver givet, fordi uh, spørgsmålet er, om den viser klokke klart, denne her. Uh, når, altså jeg synes jo, det er sådan en, der falder lidt ned i gråzonen, for vi bliver ikke rigtig klogere på den her replay. Det er ikke, fordi der er clear op, hvis fejl i dommen, men igen, det, det kan vi diskutere for at evighed, men jeg forstår bare godt, at man sidder bagefter og tænker satans, fordi... Følelsen var, at dem, der scorer først her, vinder det her opgør, og øh, der havde Arsenal bare lige øh, de øh, afgørende marginaler. Mm -hmm. Det her resultat betyder jo også at Newcastle lige pludselig bliver lidt småt involveret i en åbning af top 4, som øh, vi vi er sådan lidt sensationelt og måske lidt sensationspræget får for annonceret i vores intro, men alligevel altså Eddie Howe og company skal jo gøre arbejdet færdigt og forsikre den her Champions League plads nu. Det skal de. Altså man kan sige, de de har modsat United som, som ikke har en fantastisk målscore. så ligger de ret godt til der hvis vi kigger på på forfølgerne for Liverpool, så det vil sige de kan øh, som udgangspunkt faktisk tabe to af de sidste fire kampe og, og stadig formentlig sikre sig, øh, sikre sig top fire. Lad os se, det afhænger af mange ting. Det kan godt ende ret lige på målscoren der, men, men, altså, der skal med gå meget galt. Når jeg kigger i deres program, de skal til Leeds på lørdag i den tidlige Derudover Brighton hjemme, Leicester hjemme, og så slutter de af på Stamford Bridge øh, mod Chelsea ude. Det er ikke et, et, et walk-over-program, men, men det er det, det bør være øh, komfortabelt nok for Newcastle. Mm. Ja, jeg tænker, at den sidste store syre til os, det er jo selvfølgelig Brighton, som også øh, står med, med tre kampe i hånden på øh, Liverpool blandt andet. Altså, de kan jo lige pludselig også byde sig selv. Yes. Det kan de i allerhøjeste grad. Lige bag os, der hænger jo øh, to trøjer. Der hænger en fra Manchester City og en fra, fra Arsenal her. Hvad øh, det her guldbarometer? Efter øh, den forgangne uge, altså fordi øh, nu, nu kommer Arsenal selvfølgelig med, med buller og brag, og vil jo rigtig gerne jagte den her mikroskopiske chance, eller er den blevet større siden sidst? Hvad, hvad ligger vi på? Jeg, jeg synes, den er blevet større, vil jeg så sige. Jeg yeah. synes, at det var et af de her resultater, som jeg blandt andet efterlyste, at det er længe siden, vi har set det her fra Arsenal. Og ja, det var sådan lidt øh, tilfældighed der spillede ud til deres fordel, men som du siger, det er også klasse, at de ser den ud, og at de scorer det her andet mål på et rigtig vigtigt tidspunkt, der punkterer kamp og så tager de et stort resultat med hjem. Det er nogle måneder siden, vi har set det fra Arsenal, som jeg ser det øh, i, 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 en, i en kamp af den størrelse. Øh, og det sætter pres på, på, på Manchester City, det gør det, fordi der er den... Den faktor, der hedder, at City kører altid det her hjem, når de er nået hertil. Absolut. Men lige pludselig har de den her Champions League semifinal, og den træder de ind i nu. Og det vi så fra City, det kommer vi også ind på mod Leeds, det var sådan tenderende til arrogant mm. til sidst. Altså det var, det var lidt for sloppy. Øhm, så jeg sidder der og kigger på City's program her til sidst. Det er altså tricky. De har Everton ude midt i, i, i de her to Real Madrid-kampe. Derefter Chelsea hjemme, Brighton ude, Brentford ude til sidst det er, det er, det er rigtig godt arbejde af Arsenal, for de kommer til at følge dem i hvert fald tæt på til dørs. Vi lever jo også af at tale produktet op, så derfor, <laughs> så, derfor hedder guldbarometeret 50-50. <laughs> <laughs> Hvad ændrer mig i den kaffe, så ja, skal jeg, jeg have en af dem. <laughs> ja, jeg, tager 5% af, af City og siger 70-30. 70-30, hold ja. op. Okay, nej, der er jeg ikke. Jeg siger, jeg siger 80-20. Ja men alligevel med en øh, markant overvægt mod... Øh... Der er balancen er altså også tippet. Ja. Ja. ja, ja. du er blevet mere øh, lyseblå. Mm. Og, ja, ja. Ja. Jamen, jeg fik bare sådan en feeling, jeg så kiggede... Jeg, jeg havde dømt City som mester øh, før den her Newcastle kamp, også fordi jeg tænkte, at Newcastle ville få point. Og så sad jeg og kiggede på det efterfølgende, og tænkte jeg, puh... Mm. Det er alligevel det er ikke bare ren walkover for det her City-hold. De kan jo også smide mere end en kamp, skal det sige. Så, så der skal virkelig noget til, ikke? Men... Øh, men de her Real Madrid-kampe kommer til at sluge rigtig meget opmærksomhed. Det er det ypperste mål for det her City-hold. Men så lad os da komme til det. Du, du taler om uh, sloppiness, og du taler om arrogance, og jeg ved ikke hvad. Nu har jeg aldrig. Ah, okay, nu bliver det meget sensationsbredt. Så derfor rykker vi til Tottenham Crystal Palace. <laughs> ja, absolut. Lad os da lige fortælle om uh, Manchester City's opgør mod uh, Leeds United. Men inden da, hallo, velkommen tilbage, Big Sam. Ja, ja, ja. Øh. Vanvittig uge. <laughs> <Yeah>, ja, og vanvittig <laughs> okay, okay. pressekonference, hvor han lige får sagt, at der er ikke nogen, der er på niveau med ham, og han mindst er lige så god som Pep Guardiola og Teta. Og han blev forholdt de her kommentarer efter kamp mod Manchester City og sagde, hallo, det var mind games, og virkede det, fordi yes. alt fokus blev ligesom suget til mig frem for spillerne. Og hvem har jeg lært dag? Mesteren, the master himself, og det var selvfølgelig Sir Alex. Anyways, <laughs> han er jo en... Øh... En kulørt herre, må man sige, ikke? og han er den første manager til at stå i spidsen for ni forskellige hold, eller sådan noget, mener jeg, det er ikke? i Premier League-æren. Øhm, han har gjort det tre gange før, reddet hold, der har været tæt på at rykke ned. Det lykkedes så ikke sidste gang med West Bromwich, hvilket også var hans seneste job i, i verdens bedste liga. Øhm, jeg, jeg vil sige så mange, hvis, hvis der er nogen, der kan gøre det, så er det ham. Jeg er ikke sikker på, at det var den rigtige beslutning af, af Leeds, men. Øh, der var trods alt noget fight og spore her på, på Etihad, ikke? Og med lidt held, så kunne de faktisk også have været op og, og udligne her til allersidst. så det vigtigste for ham, det er jo netop det her med at få noget selvtillid ind i dem. Og han sagde også, helt deres fokus den første uge, ham og hans trænerteam, det var ligesom at få lukket sluserne i det her som simpelthen bare har lukket mål ind for et godt år, eller et godt år her den seneste måneds tid. jeg synes egentlig godt, de kan være deres, deres indsats bekendt her. Altid i betragtning. Ja. Ja, ja, det synes jeg også. Men kampen dør jo øh, med de her to øh, fuldstændig ens mål fra øh, Gündogan i, i, i første halvleg. Øh, Martes, der, der finder ham begge gange på kanten af feltet, og, og så scorer han i, i, i hver sin side af målet fremragende spiller, Gündogan, vi må se, om han fortsætter i Premier League. Virkelig en undervurderet spiller på det her City-hold. langt hen ad vejen, pulsen og den spiller, der tager temperaturen i kampene, for får det hele til at glide limen på det her hold. Ikke? Æh, fantastisk spiller. Æh, brænder sig straffe, da han får muligheden for at lave her i, i anden Det var handling. Pep ikke særlig begejstret for. Nej, det, det, var han nemlig ikke. Og jeg kan godt lide, at, at, Pep også går ud meget sådan klart og siger, jamen når det er, du er første valg til at tage straffespark, så bliver du nødt til også at gøre det. Og som man sagde, jamen, det er et udtryk for at Håle han er en, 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 god holdkammerat, fordi han gerne vil give det her hat til uh, Runduian. Men som du også starter med yes. at sige, så er det lige på grænsen til at afgande det her. For kampen skiftede nemlig karakter, efter han brændte det her. Men prøv at høre, de er ikke engelske mester, og det Præcis. er Præcis. ikke manager. Altså, det, da, den er nødt til at blive begravet, den kamp her, og det er, det er for sloppy. men det synes jeg, det er. Ja. Øh, og lige pludselig, så er de ind i kampen igen, og så står Big Sam med muligheden for at hælde lange bolde i feltet til sidst. Ikke? Der, der kom ikke rigtig noget ud af det for Leeds vedkommende. Så de så den også ud, City, og, og det var fint nok, men det var, det var en advarselslampe, lige øh, blinket på et vigtigt tidspunkt for dem, tror jeg, øh, op til de her de her Real Madrid-kampe og, og det her run-in. Øh, Big Sam, der jo træffer en stor beslutning op til det at opgøre og bænker øh, Ian Mellier øh, på kassen, sætter Joel Robles ind, og det var der jo snak om øh, op til kampen, om han ville gøre osv. Han var meget åben om det på sit pres, og han sagde, at det er en stor beslutning øh, for mig, om om jeg skal gøre det her. Øh, Ian har, har trænet fint og sådan noget men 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 alligevel lidt af et signal at signaler sende ikke? En en milieu, der har været i vælten og, og har underpræsteret gennem en lang periode for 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 lige United, en ung målmand som har nogle låne øh, træk og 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 ting at og, og spille på osv., men har været i modvind i lang tid og, og det, var, det var interessant at han piller ham ud af, af rampelyset her på det her tidspunkt øh, i sæsonen. Vi må formode at at Roble står sæsonen ud. Ja, det er modigt, og han har jo også været en af dem som virkelig har været øh, ja, kan man sige i vælten, milieu, fordi han er talentfuld, men det er som om, han ikke rigtig har formået at bygge på i, øh, i de, de ting, han har vist i de forgangne sæsoner. Og jeg synes også, at, at, øh, at det er fint, og det, det viser jo netop også, at han har nogle koroners. Ja. Og hvis vi øh, prøver os at zoome ud en gang og se på den opgave, som øh, Ligia Neitis står overfor, altså man kan jo sige, at det var en gratis omgang at møde Manchester City. var det ikke det? Jo, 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 jo. mere eller mindre. Altså, jeg, jeg kigger på deres sidste tre kampe. Newcastle hjemme på Lørdag bliver en nøglekamp. Altså det her med at have en hjemmekamp. Øh, første hjemmekamp under den nye manager, øh, hvor man trods alt har leveret sådan en, en, en. Altså, hvor man. Ja, sådan en præstation mod Manchester City, hvor man siger, okay, vi tager stoltheden med hjem. Der er trods alt, der bør være noget tro på tingene op til det her opgør. Jeg har måske også en lille aktie i den kamp, men lad nu det har du det ikke. Nej, men, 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 men den hjemmekamp, den, den ligger rigtig fint til, til, til Leeds på det her tidspunkt. En hel uge til at forberede sig alt det der. Men derefter den her udkamp mod West Ham United, øh, som. Øh, ikke har mere at spille for i, i den her sæson. Det er nøglekampen, som jeg ser det. Tag til London Stadium og vinde, så tror jeg på, at Leeds bliver i Premier League. Ja, og, og, jeg kan egentlig godt lide den mentalitet, som Big Sam er kommet er spørgsmål med spørgsmål til med det her sidst. job. Ja, til ja, sidst, som også stadigvæk kæmper for europæiske pladser. Men han fik jo også sagt, at det nytter ikke noget, altså, hvis vi kommer tilbage til Ellen Road, og publikum er på nakken af os. Så han får også lige sendt en, en afsted til det her hjemmepublikum, ja. som altså med rette, synes jeg, også har været på nakken af ja. du Nu bliver vi altså nødt til at, at løfte i flok. Ikke? Mm. Og det var jo ikke kun manageren, der røg. Det var jo også Victor Orta, den Præcis. her siddende sportsdirektør, der, der har mødt stor kritik fra, fra store del af fanskaren. Men, eller i hvert fald har splittet øh, del af fanskaren. Og angiveligt er der jo flere handler, der var legnet op den her sommer, som nu er gået i vasken, fordi man har skilt sig af med ham. Og øh, det er lidt interessant, hvad der skal ske på den lange bane for Leeds. For der er ingen tvivl om, det her det er brændslukning med mm. Big Sam. Og hvad øh, hvad kommer der herfra? Og der sidder vi også tilbage igen til den her diskussion om, hvad, hvad nu hvis de rykker ned? Ikke? Og det virker også bare som et, et hold, hvor det her... Øh det her ejerskab, de ikke rigtig ved, hvad den langsigtede plan er. De, altså det er lige det der med, at du tager værktøjskassen op, og så finder du uh, skruetrækkeren frem, selvom at uh, der står vand i hele lejligheden. <laughs> jeg kan godt lide ideen om Big med en skruetrækker. <laughs> Apropos bull og bygge. <laughs> Apropos Super Mario Brothers, så vil jeg gerne have med. <laughs> Men uh, sådan uh, helt overordnet set i forhold til uh, Manchester City herfra, der er det her enormt vigtige opgør mod, uh, mod Real Madrid, der bare står og venter. Altså, det her, det kan jo blive historien om en øh, fuldstændig historisk sæson. Det kan også blive historien om øh, lige ved at næsten igen for dem. Yeah, det er jo yeah. simpelthen øh, det er så vildt. Alt, alt er legnet op til, at øh, de bare skal smække den ind. De har den øh, vel nok bedste angriber i hele verden. Yeah. Rende op foran sig som oven i købet, så og hjælpe sin holdkammerat med at få lavet hattrick som, som, så brænder det Altså, det de ja. går lige til. Dem. Jo jo, ja, gør de det. Kan det. Jo ikke gør gå galt. det. Nej, ja, det er lige præcis det, den der augance, snigende augance, man skal ja. passe på med. Jo, Real har haft en øh, skuffende sæson i La Liga, men det er bare Real. Der er en grund til at de er kongerne af Champions League. De finder altid de her ekstra marginaler, de ekstra procenter frem i de her europæiske kampe, det er det klubben lever under for, især den her midtbane med Modric og øh, Kroos og så selvfølgelig Benzema i angrebet. Øhm, vi så det også i sidste sæson, hvor de lige pludselig vendte et nederlag til sejr mod men så til aller, aller, sidst i, i kampen. Ikke? Så jeg tror altså, det er, det er lettere sagt end gjort. Mm -hmm. Uha, -huh. uh -huh. Det bliver fandme spændende. Jeg tænkte, der blev Champions League altså også lige inkluderet her i Nu har jeg aldrig, men uh, sådan er det altså, når man har øh, det hele op på den måde. Så har jeg har... aldrig spirituose. <laughs> <laughs> jeg så tænkt på den. Det var det, der var i kaffen. Konjak. <laughs> Sig mig, er du den eneste i Danmark, der ikke har set Matador? Nej, jeg bondede den sidste, den var der. Jeg skulle ikke lige få den set. Nej, godt så, godt så. Det, <laughs> Og så får han også en hest. Det gør man, god dreng. <laughs> godt så skal vi ikke sige at det var det og øh, vi glæder os rigtig meget til den kommende uge både for at se om øh, Big Sam han får sin øh, overlevelsesbonus og med øh, Manchester City de får et øh, ordentligt udgangspunkt i hvert fald så skal vi videre til noget helt andet vi skal en tur forbi Hello Fresh Her i PL-showet, der er vi så beriget af, at HelloFresh kigger forbi et par gange om måneden og siger, hello, vi har et godt tilbud til jeres lyttere, og det vil vi rigtig gerne videreformidle her i showet. Bruger du koden, koden hedder det HelloPL23, og koden var altså HelloPL23, det skriver du ud i en køre, jamen så er der op til 1153 kroners rabat på de første fem måltidskasser. Hvis du har været kunde tidligere, og det er over 12 måneder siden eller længere, jamen så kan du altså bruge koden. Men har du været inden for de seneste år, så er der ingen mod på den front. Vi kan i hvert fald anbefale det. Især fordi, og nu taler du lidt om det, de der sommerfornemmelser, mm. de er begyndt at komme. Og så er det grilltid. Det er grilltid, ja. Og selvfølgelig også en sæson for en masse lækre uh, frugt og grønt. Og man kan også få frugtkasser nu i Hello Fraser, ja. jeg har set, altså De er virkelig bare. Uh, op, de har steppet op, ja. Ja, mm. ja det er sgu da dejligt. Mm. De leverer ikke mål. Ikke endnu. Ikke endnu. Så kunne det være, at du skulle have et par kasser af dem. Ja, det er en ja. løgn. Clark, det der med at grille, du er en hund for det. <laughs> nej, jeg, jeg har aldrig rigtig været grillmester, det er jeg sige. Hvad med noget en grillmester? <laughs> ja, jeg, jeg, altid, jeg lægger mig altid sådan lidt i slipstrøm, når der, når der er grillfester, og så er det sådan, nej, hvor ser det godt ud, Var du god til det der, nej, fedt mand, det bliver du bare ved med, hyggeligt, hey, jeg henter noget at drikke, drik, så nej, øh, det, det er ikke lige mig. Nogen, der skal have Mateus. <laughs> ja, <laughs> ja, det er præcis. Ja. hey, mm. netto. Vil du ud. gerne spise der? Vil du gerne spise der? <laughs> Ej, ikke ordentligt blopserne. For... Men Clark, det, det, er jeg rigtig gerne med forbi. Det her. Du er ikke sådan en mandemand på den der ej, grillfront der. Det jeg ikke. Du har ikke noget testes råd, du skal Nej, det har jeg sgu ikke. Det du har en aftale der. med kaninerne, ikke? Hvor <tryk> <tryk> er det klasse. Jonathan, du har ikke noget imod at, tage ansvaret ved v vel? Øh, nej, altså jeg er grillmaster, men jeg er en meget dårlig grillmaster. Hold da kæft, hvor dejligt. Så hvis man gerne vil have forkullet pølser og alt muligt, så er det bare mig, man skal komme til. Hvor er det så jeg jeg er ikke særlig god til det der Jeg kan ikke Nej. finde ud af det sådan noget med temperatur Og udsving og alt muligt Der er altså bedre I et normalt køkken Ja det er skønt ja. Men øh, så vil jeg godt påtage mig Den med gasgrillen i hvert fald Fordi øh, HelloFresh har Et øh, et stort udvalg Når det kommer til Også de her BBQ og man vil Barbecue opskrifter Som altså er super lækkere Og friske på øh, På alle ledere kanter Hvor man altså virkelig kan få øh, Pabels sit grillgame op Også sådan så der ikke går Indgangsgrill Og, øh, og partypølser i den Men det der med at man faktisk præsentere et ordentligt måltid, der ikke er forkuldet. Jamen, hey, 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 det sætter jeg da også pris på, at man får, men jeg det det. laver det bare ikke, ja, og, og det er der, forskellen er. Og der har vi jo så grillmesteren til vores øh, afslutning i år, ikke? Ja. Er det TQ, så... eller er det dig? Ja, jeg, jeg tror, jeg læner mig op. Jeg, jeg, er, jeg er assistent til TQ på ja, den måde. TQ kunne altså godt være en god grillmester. Det er han. Ja. For ja, dem, der undrer sindssygt. sig om, hvem TQ er, det er Thomas Ikke? Altså, på altså. man. Øh, men det er fordi, at din gastronomi, den går ud på... Har du smagt, Matheus. Men med en sådan i. Ja. Hvad, hvad er det, er det Mateus er? Det er den bedste rosé. Det er discount rosé. Nej, hold op med det, det, er der. Det er der, der kommer de der fem liter dunke nej, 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 Det er nej, nej, nej. den der runde flaske fra, fra primat ja, primært Netto, men den er alle mulige steder. Jeg tror tror det, ikke, den bedste rosé. Så. Det er det. det er, og ved du, hvad det er? Det er value for money. Det er ikke discount. <laughs> og det fede er, som Det, det er dagens, der er sådan en helt skrigerød. Ja. Altså, rosé skal være lidt pink i det, ikke? Jamen, prøv nu at høre her. Han siger det netop. En, en jordbærsonderlig, ikke? og så har du altså Ej, øh, så har du opskriften på øh, livsglæde. Der er simpelthen de italiener, der vender sig i graven nu. Og hovedpine. Men... <laughs> <laughs> Præcis. og dårlig omdømme dagen ja, efter. Ja. I hvert fald, hvis du, ligesom jeg, faktisk godt kan lide at stå ved grillen, og ikke har lyst til at få det hele, så er HelloFresh altså en rimelig god starter på den front. Især fordi du bare går ind og håndplukker lige præcis de retter, du gerne vil have i din kasse, og du vælger også, hvor mange måltider du vil have sendt afsted, og til hvor mange personer. Så hvis du godt kan se, at den kommende uge, arh, det kunne sgu godt være, at jeg lige skulle hælde lidt mere i, uh, i kassen, jamen så kan du altså gøre det inde på hjemmesiden hellofresh.dk, hvor du selvfølgelig skal bruge koden HELLOPL23, og så kan du eventuelt spice det op med lidt Matheus og Sun Lolly Jam, og du kan eventuelt lige skrue lidt ned på gasgrillen, og så prøve at se, om det bare kan ende brunt i stedet for sort. I hvert fald, så er vi rigtig, rigtig glade for, at HelloFresh er med ombord. Og husk, at med koden, som vi nævnte lige før, Hello pl 23 så er der altså op til 1153 kroners rabat på dine første fem måltidskasser. Bum, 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 bum. Rigtig god sommer, også her fra PL 2 Nu skal vi videre. Det er tid til at tale noget fodbold. Måske skal turen gå til London. Hvem ved? Lad os prøve at se. Vi skal forbi Tottenham, der hjemme sejrer 1-0 over Crystal Palace. Der er trods alt stadig lidt liv i mandskabet for Ryan Mason og company, var. Ja, det må man sige, og sindssygt vigtigt, at de også får lukket af, for de har godt nok lukket mål ind på stribe de seneste mange kampe. Igen er det bare Harry Kane, der viser sin klasse og scorer sit øh, mål nummer 10 på hovedstød i Premier League i denne sæson. Det er han også den første spiller til at gøre. Ellers synes jeg, det var en, en hårdt spillet kamp. Det var præget, det var et af de her London Derby's, der var otte gule kort i anden halvleg, hvilket jeg faktisk næsten tror må være flest i Premier League i denne sæson på 45 minutter. Øh, ja, altså Crystal Palace er jo mere eller mindre gået på sommerferie. De har klaret, øh, Klarer sig fri fra nedrykning. Ikke? Og jeg synes, der var nogle positive tegn i løbet af den her kamp, en som Esse, der gør et godt væsen af altså, men de manglede lige den sidste edge for at få banket, for banket målet ind. jeg synes også, det, det er klart med Tottenham, at der er nogle ting, der skal løses i den her offseason, og vi har talt meget om, at, at projektet mere eller mindre skal nulstilles også, fordi der er en del spillere, som formentlig kommer til at, søge væk til sommer. Harry Kane er også en af dem. Målmandsposten er en, position, som de bliver nødt til også at få, få løst, ikke? fordi Hugo Juris ude resten af sæsonen. Han har også været faldet i noget, Jeg synes ikke, Fraser Forster han er god nok til at stå for en klub som, som Tottenham. Nej, selvfølgelig er han ikke det. Og du er helt ret, der skal nulstilles. Tottenham ender med at spille uh, maksimalt Conference League, som jeg ser det. De uh, bliver overhalet af Brighton og Liverpool. Uh, er allerede blevet overhalet af Liverpool, men bliver overhalet af Brighton. Uh, der har tre kampe i hånden, som vi omtalte tidligere. Uh, og så er der mulighed for nulstilling. Og, og det betyder jo også, at, at flere af profilerne... Altså Harry Kane skal ikke spille mere af det der Beta Europa show der. Han er nået en alder og en status nu, hvor han skal spille Champions League hver sæson uh, i i sin karriere. Og det er der no given i, i forhold til i Premier League. Du kan ikke skifte til et hold ud over Manchester City, der er garanteret øh, det hvert år. Kan du gå ind og trække lidt i land i forhold til, at man skifter til United? Nå, no, nej. No, no, okay, ja. Yeah. Yeah. Den havde jeg ikke lige taget med, den vinkel der. Lad os se. Der twister Lad se. du ja, der den. Twister Det gør jeg lidt, du ja. faktisk lidt, ja. Den havde jeg ikke lige tænkt over. Men i hvert fald, Harry Kane når op på andenpladsen all time i, i Premier League i forhold til, til målscoring. 209 mål nu, og han har altså lige vej op mod Alan Shearer, og endda i en del kampe færre, så skulle han nå derop på de her 260, det magiske antal scoringer, så bliver det også i færre kampe end Alan Scherer, øh, må man formode. Øh, men ja, interessant, hvilken klub det bliver Jeg har bare ikke i tvivl om længere, at øh, det bliver i Premier League af Hurricanes Kanes Interessant samtale, mine her. <laughs> men øh, hvis vi lige vender fokus om en gang, fordi øh, der er rigtig meget tale om, at øh, det koster alligevel en del at få Julian Nagelsmann som ny manager i Tottenham, og vi afventer stadig at se, og vi har talt rigtig meget om Tottenham i de senere uger, og det med god grund. Hvis vi lige vender den om, fordi Roy Hodgson kom så og fik sikret det, der skulle sikres, men jeg synes jo også, at det, der er sket her på det seneste med Crystal Palace, jo også lidt bevidner, at... Øh, der er jo ikke nødvendigvis jo bare ligger en forlængelse eller, eller noget der. hvad, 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 er det, hvad er det, de skal ud og lede efter det Det skal der heller ikke. Det her, det var, det var afsættet til, at de også kan nulstille i sommerferien. Og man kan sige, vi var jo lidt sådan tvivlsomme omkring, om det var den rigtige beslutning på, på var mm. derværende tidspunkt. Men de fik bare øh, hakket sømmet i meget, meget hurtigt. Og nu er der ro. Og det må man også formode, der er i kulisserne bagved, hvor man forhåbentlig allerede er begyndt at kigge på, hvem der skal, skal overtage. Og igen, det er en platform af nogle unge spillere, der har boet det her Crystal Palace hold, siden man ligesom begyndte det her generationsskifte under Patrick Vieira. Men det er også nogle unge spillere, der er blevet ældre, og jeg kigger især på en Esse og en Ulise, der, er, der er begge to er spændende for, for fremtiden i Crystal Palace. Vigtigt, at de holder på dem, og vigtigt, at de får en manager, der har noget. Noget, hvad hedder det, øh, noget overblik over, øh, over deres position i, øh, i Crystal Palace-hierarkiet og også få dem implementeret på den rigtige måde, for det var også historien om Patrick Vera. Det var, at han kørte sådan en som Esse ud øh, på et sidespor til sidst i sin tid i Palace, og det var jo helt forkert set. Han skal jo være hjertet på det her øh, Palace-hold. Ja, ikke mindst en manager, men en klar plan, som også øh, kører ind på den her Crystal Palace-mentalitet, og de skal virkelig nemlig tænke sig godt om, fordi vi husker alle det forløb op til, at de ansatte Patrick Vera øh, forud for sidst, sæson, hvor han var deres tredje eller fjerde valg, og det gik jo rigtig, rigtig godt det første år, og så begyndte det ligesom at køre lidt af sporet. Jeg er faktisk i tvivl om, hvad det er for en profil Crystal Palace, de, de leder Sådan. efter øh, meget. Jeg, jeg har svært ved at forstå den retning, som øh, som klubben den kører jo under det her ejerskab. Ja. Men og derfor vil derfor, ja. jeg, jeg vil faktisk gerne næsten lægge hovedet på blokken og sige, det vil ikke undre mig, hvis det er, at de ender med at forlænge med Roy Hudson. Simpelthen i mangel på bedre. Nej, ja. det sker ikke. Jeg tror godt, de kunne finde på at kigge mod Championship på, på den front. Der er altså trods alt nogle rigtig, rigtig spændende managers, og alt afhængig af, hvem der misser de her playoff pladser altså hvem der misser den sidste oprykningsplads, så kunne der altså godt være en ledig kandidat dernede omkring. Det kunne jeg godt forestille Nathan mig. Nathan Jones 2,0. Lige mm. præcis. Mm -hmm. Nej, men altså Michael Carrick for eksempel mm. eller eller nogen andre. Jeg kunne godt forestille ja, mig ja. at man, man simpelthen gik i den retning. Men øh, nu er det i hvert fald bare nævnt. Jeg har ikke læst nogen navne eller noget nogen steder. Nej, det bliver spændende. Ja, der der er en masse og det er jo også det vi nærmer os den tid på ja. på sæsonen hvor vi begynder at kigge frem mod okay, hvad skal der ske yes. i forskellige klubber især med alle de managerskift vi har set i den her sæson, mm. Og jeg har denne uge spejmand i øvrigt. så øh, den kan vi oh, bare tage om bord. Skal vi slås om det? Ja, det kan vi godt. Jeg blander mig udenom. Det gør jeg også. <laughs> du er sikkert rigtig stærk. Den imulig. er selvskrevet. Lige præcis. Men øh, 1-0 til Tottenham, og øh, det er jo rigtig, rigtig dejligt for, øh, for spørgsfansene at få lidt af lune sig på på den front, og et, en Harry Kane, der kan blive ved med at udbygge sin egen personlige maritter, og jeg skal ellers komme efter Og det er rigtig rørende, det hele. Men vi skal selvfølgelig videre til altså, ugens helt store historie, det er Frank Lampard har fået sat en prop i Chelsea- så gad han ikke mere. Okay. Det der med nedrykning, det, det holder altså ikke i Chelsea i omegn. Yeah, så 1-2-3... Øh, Ja, og... Nu ønsker vi tillykke til West Ham med en sæson mere i Premier League. Det må vi også gøre til Chelsea. Ja, og hvad er det dog absurd at sidde og sige, ikke? Men øh, første sejr i 13 kampe, mener er for Frank Lampard i Premier League, hvis man tager hans tenure i Everton med. Det er jo, det er jo sindssygt, og det taler ind i, at, at den her mand, han er ikke god nok til at være træner i Premier League. Og det er jo formentlig på grund af hans meritter i Premier League, hans navn, hans nationalitet. Han har fået chancen så ufattelig mange gange. Men, men jo, positivt. Altså, Bournemouth har, har været godt kørende. Det er en, en svær udbane at komme til, især når man har været så skidt. Øh i, så skidt en periode som Chelsea, så så vigtigt for dem, at, at de endelig får, hævet uh, tre point med hjem til broen. 10, 10 ja. nederlag på stribe havde han Lampard op til det her. Mm. Så, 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 sindssygt vigtigt. Og bare lige for, for nu snakker vi om det her med Liverpool og det, man har sat sammen her til sidst. Så første sejr i 13 kampe må det være i Premier League, ikke? Ja, det kan ja. godt passe. Men, men vi, vi snakker om det her med, med Liverpool, der, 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 uanset hvor det ender henne, så får sat noget sammen, man, man sådan kan, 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 putte noget, altså noget stolthed bag. Og det er også vigtigt, at Chelsea får gjort det her til sidst. Nu fik man, nu nu fik man ligesom sat proppen i, som du siger, Daniel. Og herfra, der, der skal man slutte med æren i behold og, og levere. Øh, og, og især dem, der, altså, der, der skal gøre sådan en status på, hvem er det i denne her kæmpemæssige trup, der har en fremtid, i i klubben. Hvem er det man skal bygge noget op omkring? Hvem er det der i modgang viser noget af det man gerne vil se for at bygge op omkring dem. Og det er det, det er vigtigt her hen mod mod slutningen af sæsonen. Også fordi at historierne går på øh, nu her øh, mandag morgen, det er noget vi lige har fået med. David Ornstein der melder at de er tæt på at og, og afslutte den her search for en ny head coach, og det angiveligt bliver Mauricio Pochettino, ingen overraskelse i det men at han her i de sidste kampe i sæsonen kommer til at arbejde tæt sammen med øh, den sportslige ledelse og Frank Lampard, øh, hvad, hvad det så end skal betyde. Men, men han bliver altså involveret i det her, og det er jo vigtigt, at man sammen med ham forvist, at der er noget at bygge på frem mod næste sæson. Så interessant, øh, interessant det sidste uger, og det havde jeg ikke sagt for en uge eller to siden, der lignede det bare sådan, et, øh, sådan en mudderpøl af ligegyldighed i Chelsea. Jo, også fordi man jo også så i midtugen, altså der kommer der Arsenal, og herre man, man, kan jo ikke forvente det store af et, øh, kan vi jo godt tillade os sig at sige, kriseramt Chelsea-mandskab mod Arsenal, der har alt at spille for, og så et Chelsea-mandskab, der er sådan et, nå men vi ligger lidt i, i midten af det hele, hvad, hvad kan man egentlig forvente i det her opgør mod Bournemouth? Der, der er noget tilbage af en eller anden art. Der, der, var, der, var, der var, der var sgu noget, noget røv i buksen. Nej, ja, men at til sidst, man kunne mærke den der frihed, der kom efter mm. Bardia scoring. Der kunne man mærke det der med, at de blev sluppet lidt løs, og der var et fint gennemspillet mål efterfølgende øh, til Joao Felix. Og øh, jeg synes, at der har været et par spillere, som man godt har kunne putte sådan en lille flueben ud for at sige, okay, der er trods alt noget i dig. Jeg kiggede på Noni Madueke mod, øh, mod Arsenal i, i midtugen, som, som trods alt viste lidt. Og som ingen... bliver skadet, ikke? Altså, oh, vi ser ja, også bare ja, alt om ja. den sæson. Ja. ja, men jeg tror bare, at, at det, vi også, det, der også har været på de her sidste mange kampe, hvor Chelsea kunne have gået nedad, er, der har der intet været at tage fra. Altså, der har ikke været nogen puls i den her offensiv. Du har slet ikke kunne se, hvor der skulle komme et mål fra. Og lige pludselig, så, så er der da lidt trussel i den anden af banen også. Men, men også fordi Chelsea, da de var bedst under Tuchel, i hvert fald i de, i de, gode perioder under, under Tuchel, inden det begyndte at gå, gå sådan stille og roligt ned og bakke på resultatfronten, det var jo også et mandskab, man slog sig lidt på, samtidig med, at de var lidt cheeky, de var lidt over det hele. Der har ikke rigtig været en identitet hos Chelsea i et godt stykke tid. Der var en masse XG under Potter, der var en masse, der godt kunne være blevet til noget spændende, men som ikke blev det, men man manglede i de sidste. Og det synes jeg på mange måder, at Badia hills scoringen jo også sådan lidt indkapsler det der, men nu er vi der fandme, og vi fylder lidt, og vi vil lidt. Og det er jo vejen frem for et Chelsea-mandskab, der jo historisk set i en Premier League-kontekst siden 2003 stykker jo har... Bad all over the place Altså de er jo simpelthen De har vundet uh, Nærmest alt hvad der er at vinde yeah. Og har jo virkelig bevist sig Men det har man bare ikke kunnet se på banen Og nu og Det er meget meget early days uden mod Bournemouth 3-1 Ja ja Altså yeah, lad yeah. være med at bygge et ja, stort ja, dynasti op ja. Det er ikke det jeg er i gang med men, men, det er meget af den kerne, det vi så i opgør, synes jeg jo, som der skal bygges videre på herfra. Ja, det ved jeg sgu ikke. Altså, der, der gik de 82 minutter, før de kom foran to et netop mod, du siger, et, et som uh, har overpræsteret. Gary Neal sagde det jo også efter kampen. Jeg prøver, at høre, vi møder altså et, et hold, der uh, uanset den skuffende sæson, de er, er fyldt med, med verdensklassespillere, som har købt så hæftigt ind ikke, for flere milliarder. Og, og det, prøv at høre, de er på træner nummer tre i den her sæson. Det er jo klart, at der ikke er nogen identitet. De har en, en trup, som er suveræn ligaens største. Det er et, et magtværk. Så jo, vigtigt, at de viser, at der trods alt, at det bare ikke er, at bunden er gået totalt ud. Ikke? Men jeg er meget, meget spændt på at se, hvad det bliver for en off-season og pre-season under Mauricio Pochettino, fordi for han også midler at købe ind for, og, og hvilke spillere kan man offloade også i forhold til, til, de tab, man måske er villige til at tage på, på nogle af de her profiler. Ikke? Hvad skal der ske med en som Raheem Sterling? Altså, jeg synes slet ikke, at vi taler nok om ham. Den her sindssygt undervendende sæson. Han har haft, han har været en af de største profiler, måske også overset, det tror jeg du har, har sagt flere gange i Premier League. Han har været så god for det her Manchester City-mandskabsgård. Jeg ved ikke hvor mange mål, og han er bare faldet helt sammen. Mm. Det, det, er virkelig, det virker som et giftigt sted, Chelsea, og, og der skal virkelig repareres her efter mm. sæsonen. Helt enig, og det, det er på en billig baggrund, men der var der lidt at tage, tage med her fra, fra, fra Sydkysten, for, for Chelsea. Øh, og deres mål må være at slutte positivt af nu, og så komme ud med, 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 en, med en klar plan om, hvem der skal offloades rigtig hurtigt. Fordi mm. det er også historien om Chelsea. Der skal rejses midler her i starten af, af transfervinduet, en dag, inden det åbner. Øh, 30. juni ligger skæregrænsen vist for, at man skal, have, man skal have sikret nogle midler ind, for ikke at falde for den her FFP-grænse. Øh, så det bliver rigtig interessant, øh, hvordan de ligesom jonglerer med det og det er det, jeg mener med, at i de sidste kampe her, der skal gøres noget status på, jamen hvem er det, der er værd at bygge noget op omkring af de her brede spillere? Fordi der er jo ingen tvivl om, at Thiago Silva har en fremtid. Der ja, nå, nå, det bliver spændende med ham, fordi han står til kontraktudløb næste sommer. Ikke? Men jeg tænker, mange af de her klassespillere har en sikker plads i truppen. Mange af de nye har også. Men hvem er det så, der skal sorteres fra? Der er nogle svære beslutninger at træffe mm. der, blandt om en mand, eller som, øh, som en som Kovacic. Ja. Det, og det kan jo ikke nytte noget man skal altså bestille to fly for at komme på preseason vel. Ej. Så man, man bliver lige nødt til at skære det ned til et enkelt, ikke? Hvad er det der hedder sigt, den sigt, model sig. der flyver fra København til til Dubai? Det, det er vel 40 kroner den der kæmpe store. Det ved jeg ikke Jonathan. Jeg interesserer mig ikke for fly. Nå, okay, så prøv. ja ja. ja. Så skal, du er, på, skal du med på skusur? Skal du med på har faktisk ja. aldrig været der, men det kan vi godt. Det kan vi gøre det. Der jeg. Ja. Glimmerne bølgefritter. Ja, ja. Du, du sporter ham lige om han skulle med ud og flyspot. Ja, det ja. du er min pivot. Nej, du er min pivot. Ja, yeah, Lad os komme det... videre. Helt kort. Og det er simpelthen det er ikke, det er ikke fordi, at der sportsligt var, var rigtig meget at komme efter på, på den front. Fordi det er jo bare buller og bravnede bunden af Premier League herfra. Det er overlevelse. Men, men jeg kunne lige konstatere, at vi, vi kommer jo simpelthen til at springe et, et par klubber over i flere uger i træk, hvis vi ikke får nævnt dem. Så det vil jeg hermed gøre. Mandagskampen, Lester 2-2 mod Everton. Ja. Yeah. Kæft, der knald på. Smæk Sindssygt oh. fed kamp, ikke? Æ, viser også, at der trods alt stadigvæk er liv i de her to klubber, som jo ret beset, hvis du ser på det spillermateriale, de har til rådighed, især Leicester, så burde de ikke ligge helt dernede. Men jeg synes også, at, at det er bare præg af, at der er en grund til, at de ligger, netop ligger og kæmper om nedrykning. Rigtig mange personlige fejl og, og, nogle koncentrationsvægt, som ender med at koste dyrt. Men øh, der er liv i begge patienter, og, og det kommer altså til at gå ned til sidste spillerunde, det her, tror jeg. Jeg tror du er helt ret i. Fantastisk kamp øh. og. Øh. En god er, af Dan Liversen nede i, i der også forhindrede Everton i at løbe med alle tre point og det samme med, med, med Pickford i den anden ende på det her straffespark, der har han mødt meget omtale efter at hans drikkedunk jo visualiserede hans statistik på James Madison og flere andre sparker, hvor han ligesom kunne kigge på drikkedunk og sige, okay, 60% af gangene sparker han er altså i midten, og derfor så blev han også stående i situationen. Så det er sjældent, man ser efterhånden målmanden læse de der spark i midten. Så ja, godt forberedende arbejde den vej rundt, men Leicester må føle, at Altså, selvom det var en svær start, og Everton kom bedst i gang og sådan noget, de havde det jo i hænderne, ikke? Og score Madison på den her, så altså får de også tre point, og de tre point kunne have udløst nærmest stensikker overlevelse, ikke? Mm. Og det var altså uh, interim mod en permanent manager. Det er jo det, man lige skal huske at holde øje med her. Det er jo, hvem er det, der er der midlertidigt, og hvem er det, der... Er der permanent? Er der noget der hedder permanent efterhånden? Ja, det er, er der faktisk ikke også. Og det det, det leder egentlig hen i det. Men men det det vil så være min baremand. Det kan vi jo så også tage nu. Jeg synes jo det er fuldstændig latterligt. Altså hvor mange træner kigger vi er op på? Det, det giver ingen mening. Altså Ej. hvad fanden havde du forventet? du giver homie ind. altså Javi Garcia og så nej det var ikke noget for os alligevel ja. altså det er blevet så stort et money game så der er så mange der bliver desperate og trykker mm. på uh, hjælpeparken rigtig rigtig hurtigt ikke nej men altså jeg vil gerne ringe til en ven ja det <laughs> er jo ikke ja, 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 ja. Ja, men, men det er sjovt, det der netop fordi en og liga man som knap champ... nok sagt, hvad man hedder ikke? <laughs> En liga som championship er jo ofte blevet kaldt casino ligaen og det synes ja. jeg altså det er prædikat kan vi godt uh, smide ja. på premier league i den ja. Her sæson ja men det kan vi og som du siger livligner ikke altså smed den første med at ringe til en ven i februar eller hvornår det var da de hentede Garcia ind, ikke? Nu har de taget 50-50 med, med Sam Allardyce Det er stille, helt sikkert <laughs> uh, Spørg publikum <laughs> <laughs> Og han vil kun Du skal ikke kende Nigel Pearson <laughs> <laughs> Okay <laughs> Han vil kun have sin løn i brune kuverter, ja. <laughs> fyldt med sovseplæt og alt muligt ja. andet godt. Ja, men det er jo også sindssygt, fordi det er jo sådan nogle, det er jo sådan nogle pakker, som Sam dig, så han sidder og bare og venter, ikke, så bliver der ja. ringet, og så får han sådan en pakke, som Ej, denne det, det her. Det må des... jeg slet ikke. Jeg har masser af penge. Åh, oh, det er meget dyrt. Ja, jamen, og det er jo det, har du set, den bonuspakke, han har sikret sig. Er det din behandling? Ja. Du har ikke tænkt dig at gøre mere? Nej bonuspakken for dem, der ikke er indvidet det. 2,5 til 3 millioner pund, mener der spekulerer sig, hvis han redder lige til. Det er på fire kampe. Han kunne ja. reelt set tabe alle sammen, fordi de lå over stregen, og det gør de stadig. Øh, da, da, han overtog, så han kunne tabe alle kampene og stadig ikke se den her bonus, så frem, alt gik i deres retning. Ja, det er fandme jordkølet lykke. Det er sindssygt. Det er simpelthen den fedeste bonus i verden. Ja, men, men, men det er jo sindssygt. Jeg er helt enig i dag det, det begynder at skulle blive fjollet. Det antal, vi er op på i den her sæson. Jeg kan godt lide, det Premier League er blevet til, hvor vi ser så mange klubber, Hele vejen ned gennem. Vi snakkede med Niklas Jensen om det i efteråret, da vi havde ham forbi at det, der er forskellen på, fra da han spillede Premier League til nu, det er, at så mange hold har en plan. Så mange mm. hold har en identitet. Noget, de spiller efter en måde, hvor du kan genkende dem på. Det er også det, der har hævet kvaliteten i ligaen. Det er jo det, vi kommer væk fra på sigt, hvis det her det bliver for meget. Hvis det hele tiden bliver udskiftning og så det er jo umuligt at bygge noget op. Altså en, en, identitet i en klub. Det er jo sådan noget, vi, vi snakker om, at der tager ja, halve og hele år at bygge op. Ikke? Og det bliver der bare ikke plads til, hvis vi har 13-15 managerfyringer om året. Og det er også derfor, det er prisværdigt, at West Ham holder fast i David Moyes, fordi det er lykkedes sig og Jeg ved godt at de har været sindssygt frustreret West Ham fans, ikke? Men nu kan de jo faktisk slutte sæsonen af på en ordentlig måde, hvis der, de vinder Conference League. Alle de andre, der er jo bare gået total for i den, Altså de sidder sådan lidt nede i Championship. Hov, hvad fanden sker der? Nå, <laughs> oh, men jeg kigger da også på en, på en Jürgen Klopp, der er blevet fyret for mindre i i andre topklubber, ikke? Mm -hmm. oh, absolut. Vi, Og det var jo ikke min bare mand, så er der altså en anden, der må, må tage den frem lidt Ej, senere. Det, vi, vi kan godt aflyse den. Jeg, synes, du, jeg ved godt, hvad Jonathan vil ja. smide op, men jeg synes, du har været hård ved med den her uge. Lad os se, hvad der sker til sidst. Mm -hmm. Skal vi lige runde af? Det er jo simpelthen sådan, at den her Premier League-runde, som vi kigger på, inklusive midtugekampene, som vi også lige har fået flettet elegant ind undervejs at øh, der er jo simpelthen tre mandagskampe, og det skyldes altså den her øh, bank holiday, som der er i øh, England. Der er simpelthen en, øh, en fridag øh, grundet kroningen af Kong Charles, som man jo øh, retteligt hedder nu. Og det betyder altså, at man øh, siger, jamen, øh, så er I jo fri, så kan I jo godt se bold om mandagen. Og det betyder altså også, at der er en masse klubber, vi ikke kommer forbi i den her uge. Men vi kommer dog alligevel forbi, og helt kort... Wolverhampton der vinder 1-0 hjemme over Aston Villa, så er der altså sommerferiestemning hos Hemley. Uh, ja, yeah, det er der, men, det er men der. Og vigtigt for dem at de får rejse efter den afklapsen imod Brighton. Uh, der var en en helt anden gejst på det Wolves hold og viser at, at der er noget at bygge videre på til næste sæson under Julen Lopetegi. Uh, omvendt må man sige, at træerne vokser ikke ind i himlen for Aston Villa. De viser stadigvæk at der er at der mangler en, en del, ikke før det er at de kan, sådan, kan blande sig i den absolute top, og det er måske ikke så mærkeligt med det udgangspunkt de kommer fra, men de har en rigtig, rigtig stærk stamme i det her hold. De har en dygtig træner nu, så det kommer også selvfølgelig an på, hvordan de forvalter den her offseason og, og transfervindue. Men øh, isoleret set er det jo selvfølgelig ikke godt nok at tabe to kampe i streg på den her måde. Okay. Nej, og jeg tror, de trækker korteste strå i top 8 i forhold til det her europæiske race, og ender lige udenfor. det så godt ud for et par uger siden. Nu har de en sejr de sidste fire kampe, og det har ligesom det har bremset dem lidt. Men okay, som du siger, træerne vokser ikke ind i himlen. Jeg synes stadig, vi har set rigeligt fra det her Emery-projekt. Til at håbe og tro på mere efter sommerferien, angiveligt har de utrolig mange midler stillet til rådighed i forhold til at forstærke truppen i, i sommerferien. Det bliver spændende at se hvor de sætter ind øh, i forhold til det øh, og hvordan Emery sætter øh, fase 2 i gang af, af det her projekt. Sindssygt flot forår uanset hvad. Øh, Vanvittige pointtal og den streak de havde, den, øh, det er en af de positive jeg tager med fra den her anden halvdel af sæsonen. Det var virkelig imponerende, men øh, nu kigger vi også ind i et program her til sidst, hvor de har Tottenham, de har Liverpool og de har Brighton i de sidste tre. Det er et vanvittigt hårdt program og tre hold de øh, ligger sådan og duellerer lidt mere om, øh, om de sekundære europæiske placeringer. Øh, det tror hvor jeg ender med, at Villa bliver nummer 8. Nå, men og det er jo en ekstremt ambitiøs klub. De henter også Barcelona's tidligere sportsdirektør, Mathieu Alemani, ind. Det viser jo, at de i hvert fald internt ser sig selv som en klub, der skal banke på i, ikke bare den engelske top, men også ude i Europa. Så ja, igen taler det bare, når konkurrencen bliver endnu, endnu hårdere, der kommer flere og flere penge i spil. Det bliver virkelig interessant, som man går imod. Mm. Også for Wolverhamptons vedkommende. Også fordi, jeg er undervejs i denne sæson, og var, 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 var det så det, for Wolverhampton, som vi kendte det. Og hvad er identiteten herfra? Altså, vi har jo kendt det som øh, den her... Øh, altså, hvor Brentford er den danske hyggelejre, der har Wolverhampton jo været lidt den portugisiske, og har været lidt et, et, et spindelvæv af noget agentarbejde, og lidt forskelligt. H hvad der skal ske til sommer, det glæder jeg mig rigtig meget til at se. Ja, ja. et udtryk kommer man ud med på den anden side af sommerferien? Nej, men prøv at høre. Jeg tror, vi glemmer lidt, hvor de kom fra, da Julian Lopetegi overtog det her hold. Det var et hold, der lå i bunden af Premier League. Og et af de få hold, der, der overlever efter at have ligget bottom ved Christmas. Så det er også en, en transformation, så at sige. Fordi det kræver altså noget at hive det der op ved rødderne. Og få løftet stemningen så meget til, at, at, at de er helt ude af det her nedrykningsres med, med, med få runder tilbage. Eller med tre-fire runder tilbage, mm. er, er de sikrede. Er, det er imponerende arbejde. Og nu kan de spille frit. Øh, uh, sæsonen er sikret. Der er mange af de her spillere, som godt ved, at de ikke har en fremtid i Wolverhampton. Det handler for dem også om at vise sig frem på bedst mulig vis nu. Nu møder de uh, et uh, såret Manchester United-mandskab på Old Trafford her i weekenden. Og hvorfor ikke bryde den stime, som Ten Hag trods alt har fået uh, bygget op på hjemmebane? Ja, hvorfor ikke? Nå ja, men... men ja, ja, præcis. Ja. Haha. Ha. <laughs> Men jeg kunne så godt lide, fordi lag I mærke til det jubelbrøl, der ligesom blev, øh, der kom til syn, da der var Diego Costa, han blev skiftet ud i den her kamp. Altså en, en mand, som jo er en, en uh, legende ikke, uh, i Premier League, men som kun har scoret et enkelt mål, at han stadigvæk har vundet Wolverhampton fans hjerter. Det, det synes jeg skulle der er noget, noget smukt i. Og det viser også, at fansene er ved at komme bag det her hold igen. Jeg ja. har været hårdt prøvet. Det har de. Det viser også lidt om, at de ikke er vant til at have en god angriber, ikke? Jo, jo, ja, præcis. Ja, <laughs> det er det der med Ja ja han er en bastard Men han er sgu vores bastard Ikke mm, Den præcis. tror jeg vi alle sammen har På den ene eller den anden front Var det det For gennemgangen uh, ja. Ugen der er gået Det, det tror jeg det. Der er simpelthen så meget fodbold Der også venter i den kommende uge Så det glæder vi os også til Om og end at det er meget med Europæisk foretegn Og så videre Vi lover sig for sig Tag for dig selv <laughs> Hold oh, dog. Dog. <laughs> Så blev han sgu sur Ja det hva? gjorde han Nå Jamen så er du i festlig humør Ja yeah. Så festlig humør Du har lyst til at skole for noget Ja yeah. Hvorfor ikke? Jamen dejligt. Så lad os komme til det. Det er blevet tid til denne uges Cheers. Cheers. Som er bragt i samarbejde med de gode støtter, vi har ombord i Back Up her i PL-showet. Ikke klubben. Dog ikke. <laughs> PL har altså en backup-funktion, som øh, betyder, at du, kære lytter eller seer, kan støtte os. Og det kan du ind på plshowet.dk-backup. Det kan du gøre med et øh, valgfrit beløb på mellem 25 og 100 kroner. Det ligger i sådan nogle 5-kroners intervaller, og du kan støtte lige så længe, du har lyst til. Vi har smidt nogle incitamenter afsted i løbet af foråret her, hvor det blandt andet har været, at øh, man har kunnet få øh, sat gang i produktionen af en vaskeægte øllebajer, Uhra, uhra. Men i sidste uge, der fik vi altså lige sat den op i et endnu højere gear ved at uh, fortælle om vores samarbejde med FITS CPH, som altså gør sig i uh, yeah, vintage fodboldtrøjer. Og der kan du, kære lytter, som er en del af Backup, altså hver uge være med i lodtrækningen om en valgfri Premier League fodboldtrøje fra fedtcph.dk Det er altså også et sted, du skal ind og ligge og shoppe lidt rundt. Der er mange gode, også hvis man er lidt ligeglad med, øh, om det nødvendigvis skal være en Premier League trøje, så kan man altså også finde mange andre gode ting derinde. Og vi har simpelthen fundet den første vinder, som øh, uh. også er bakke op, som øh, kan glæde sig til at øh, finde en valgfri trøje ind på øh, fedtcph.dk Og der er tale om Paul Christensen Stort tillykke Stort til Poul! Ja, dejligt! Vi keder ikke, Paul. Tydeligvis. <laughs> keder vi, <med> Paul. <laughs> keder vi, <med> Paul. <laughs> Præcis. Og øh, tusind tak til dig, Paul, og tusind tak til alle, der er en del af Bakke Op. Vi har altså mange flere lodtrækninger, det har vi simpelthen hele sæsonen ud, og der kommer også noget ind over sommerferien, og jeg skal ellers komme efter dig. Så kom endelig ind og støt op om det, vi laver. Vi vil blive så glade for det. plc.dk-bakke op. Men nu skal vi altså til den del, der handler om at få skåle for noget, og det starter vi selvfølgelig med over på Twitter, hvor vi har Christoffer Ådal Knudsen, som gerne vil sende en tirs til os, plc for endnu en jinx, da I sagde, at top 4 var afgjort, hvilket hold den vil ende med at indeholde. Siden da har Liverpool sat en vild streak ind, og samtidig har både Manchester United og Newcastle United gjort mm. det stik modsatte. Jeg, tror, var vores jeg, har jeg har ikke sagt en skid. Nej, jeg har gjort en skid. Nej, gjort en Hvad sagde du? Så har vi øh, altså flere, der gerne vil nominere Jakub Kivior. Er det sådan, man udtaler? det? Mm. Jeg tror, det var Jakub Mikkelsen. Tidligere har følgemål, mand. Oh, legende, faktisk. Ja, kæmpe legende. Færing. Ja. Den Jakub, jeg tænker på, han er altså fra Polen, og øh, han står altså i... Nej, heller ikke ham. Det er manden med verdens fedeste fodbold Jakob Jakub djukowski 10 point til dem, der kan stave det, ikke? Ja. ja. Nå. ja det er også en del af, af den test, man skal prøve, når man kører i de der påskekontroller fra politiet. Hvordan staver du det? Læh, ah, jeg tror lige, du skal med til en blodprøve. Ja. Men i hvert fald masser masse cheers øh, i retning af ham for at øh, steppe, steppe op og overtage pladsen for holding inden for gang nu Det er jo gået meget godt ja, med to startpladser. Godt. Sådan. Det er i hvert fald nogle Arsenal-fans, der er rigtig, rigtig glade for det. Og så har vi altså som den sidste ting, det er selvfølgelig Victor Mortensen, som øh, er Spurs fan som altså lige vil nominere Declan Rice. Og det er altså den her video med Declan Rice, der lige går hen til, til en ung knight og få af ham både trøje og et, par kram og lidt forskelligt, og så videre igen. Dejligt ja, det er meget at se. Rørende. Ja, på tværs af fanskab. Hold kæft, hvor er du sur. <laughs> kan du så komme med noget, du kan være glad for? Ja, det kan jeg godt. Jeg synes, det skal gå til Arsenal, fordi de giver City kamp til stregen til det sidste, og at de ikke bare falder sammen efter, at City har fået overtaget her. Jeg synes, de har modnet sig ekstremt meget som hold, og Teta har modnet sig ekstremt meget som træner, og jeg ved, hvad det kan blive til. Ja. Jeg ser lys på fremtiden. Det er godt. Uh, jamen, jeg, jeg går også med noget lignende. Nå, det ved jeg ikke. Var det min tur endnu, eller havde du... Uh... Det kan vi da godt sige, det var. Nå, jamen... Uh... Du har taget hul på glæderne. Jamen... Jeg vil gerne jo ned på depotet efter krit. <laughs> oh, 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 du skal ikke gøre en Silas på mig, du. <laughs> Men jeg går meget med det samme som Jonathan, jeg zoomer dog ind på Kaptajn Ødegaard, jeg synes han er steppet op nu her, hvor der er brug for ham, og hvor Arsenal havde brug for øh, en, der ligesom lige tog teten i sådan et opgør her mod Newcastle, der gik han ind og steppede det op. 15 mål i den her Premier League sæson fra, øh, fra den centrale midtbane, det er, det er exceptionelt og så synes jeg han var en af forskellene på Arsenal og Newcastle den her weekend, fordi han var en af dem, der bare holdt øh, temperamentet i ro, og øh, spillede sit spil, og gjorde det han er god til, fokus på det det handler om, nemlig at spille fodbold. Hvad nu, hvis man gerne vil have det sendt Skal <laughs> det være almindelig eller farvet? <laughs> Jonas Rasmussen har en super original t-shirt, som simpelthen bare må med. Kæmpe skål til John McGinn, der i kampen mod Fulham for to uger siden tog et hjørnespark uden at løfte den ene arm i vejret, inden han sparkede. Jeg glemte den sidste gang. Frygtelig dille, der skal aflives. Ja. Yeah. Ja, det, synes det er, jeg er faktisk rigtigt nok. Ja. ja. det er til. Hvorfor? Det er, det er bare nu sparker jeg. Jamen, det, er jo det, er bare, ikke, det kan det jeg ikke jo, sige, nu sparker jeg. Det er, jo, det er jo ikke, nu sparker jeg. Det er jo alt efter en arm eller to hænder. Hvad for en fra træningsbanen fra helvede. Nå, okay, ja. ja. Og, hvor, og hvor få mål bliver der så scoret, ikke? Jeg hader det også. Kan vi, det kan vi så blive ille om, at 80% af gangene rammer den bare forreste mand, der hætter væk. Man kan så ikke lave nogle <laughs> ordentlige håndtegn, bare sådan lidt West Coast, uh, East Coast, <laughs> McDonald's Coast. Blødt. <laughs> <laughs> oh, for helvede var I gamle, mand. Mig? Nej, det er sgu da mig, der bare læser om. Ja, fryder. Det var en god tirs, det der. Hvor det dejligt. Man, man ved bare, at man har ramt rigtigt med sin tirs, når Jonathan han, siger hurra for den. Herligt. Nå, der er rigtig mange chelsea der faktisk melder ind og siger, hvor, hvor de mange, hvad kan man sige, nomineringer hidtil har været, for vi ikke tabte, vi spillet, hurra, hurra, hurra. Så er der altså nogen, der siger, vi frier nedrykning, vi har vundet, hurra, hurra, hurra. Og så har vi altså også en her, Nikolaj, og det synes jeg også er lidt sjovt. Ramsdale, han formår mm. at holde den kugle ude, må oh, man den grad sige. sikker en redning. Sikke en, en redning. Hvad for en af dem, tænker du på? Ja, hvad var det? Fabian Scherr? Ja, hovedstudiet ja. der. Ja, ja. Det er godt taget. Lige præcis. Og øh, Mathias, og det kan jeg også godt lide, fordi Premier League er altså stadig før så nu er vi inde på klopp Ja, det kan godt komme over. Det tror jeg, vi altså så mod Tottenham. Men Guardioles reaktion efter det brændte straffe, Mathias her, det øh, kan man også kun være enig i. Det er så fedt, når de manager manager har lidt på spil, og øh, ja, også når Holland er alt for sød. Hold op. Men, men det er det, de der små ting, der lige pludselig får bæret til at flyde, og som jeg fortalte jer lige før. Altså, jeg var på vej hjem fra Bornholm i går, og jeg så anden halvleg på Bornholmerfærgen sammen med min bror og min far. Min bror han er en Liverpool-fan. Og jeg skulle køre der, så vi sætter os ned i bilen, og jeg sidder bare, altså tårtenskyen, jeg tænker, okay, Jonsen, du skal lige holde det inde i dig selv, indtil du kommer hjem og sådan noget. Så ringer min mor så til min bror og siger, oh, hej, Nå, Jonatan, du har glemt din hovedtelefon, og så, altså, så vælter det bare, og så råber jeg bare, nej! <laughs> man, man, kan høre de hele færgen, ikke, hvad folk sidder og kigger. Så jeg kender da godt det der med, at det er sådan nogle små irritationsmomenter, der bare får det hele til at ja, skylle ind over en. Og på små irritationsmomenter, frem med, med Kong Charles Ja, det er Clark, som hedder den. Ja, lige præcis. Og den sidste tirs på denne omgang fra Christian Rammekær. Kun for Clarks skyld skal Kong Charles så ikke have en lille en. <Sælde Festindelig> der røg jeg den. <Sælde> okay, okay taken. Jamen, det her, det var den uge de har arbejde samarbejde med alle de gode støtter, der er inde på backup. pjlsjåde.com. Vi uh, trækker om en trøje igen i næste uge, så husk at være med ombord. Et valgfrit beløb på mellem 25 og 100 kroner. Det er altså bare et månedligt beløb. Det er ikke for hver gang. Så uh, må ikke, du kan finde plads til at give en lille øllebejer, finansielt i hvert fald, til Pjlsjåde. Nu skal vi videre til denne uges bymand. Så er du til Bøl til at sige, giv mig den bag, mand. Ja, så er det skidt godt Yes. Åh. nu har du fået næseblod, så kan vi slet ikke have det. Tak for denne gang. Så får du muligheden for det, lige. Ja. Først og fremmest skal vi have fundet ud af, hvad er det for en sang, der kører i baggrunden af det klip? La la det. Ja, det er, det er nej. lidt ligesom vores intro, det finder du aldrig ud af. Nej, det, det er, det er rigtigt, ja. Det er sådan en sort boks. <laughs> ja, men det er helt, helt, kort. Den skal jo sjovt nok gå til Manchester United, der er i gang med at pisse deres Champions League-forhåbninger væk. En sjov statistik for Up to Joe er, at United har tabt samtlige af deres seneste fire Premier League-kampe i maj. Så går det tilbage til sidste sæson. De har ikke scoret et eneste mål i, uh, i en af de opgør. Det, uh, det, tegner på, at, eller det tegner i hvert fald til, at maj er den nye lortemåned for Manchester United. Ja. Yeah. Glemmer det. Jamen, uh, hermed opløftet. Tak for den, Bayman Jonathan. Nu synes jeg, vi skal videre til noget langt mere festligt. Det er blevet jubilæumstid om Match of the Week sammen med Power. Match of the Week er sponsoreret af Power. Hele Danmarks elektronikgigant. Fuldstændig rigtigt. 8 års jubilæumsfest, det skal fejres. Og det har Power altså både gjort med et gigantisk show. Og det gjorde man altså i slutningen af april og hele maj måned. Der bliver der altså markeret på jubilæumsfronten. Du er selvfølgelig allerede abonnent på deres Power-avis. Så den er altså landet i din indbakke. Når er du ikke det, Okay, jamen så skulle du måske tage at blive det, fordi der får du altså alle de jubilæumstilbud, som vælter ud over det hele. Og øh, hvis du efterhånden siger, jamen altså kære pl jeg har jo altså både købt den ene, den anden og den tredje skærm. Jeg kan ikke have flere skærme derhjemme, så hvad, hvad har I ellers at byde på? Jo, sammen med Power, der kan du altså også blandt andet få alt fra vaskemaskiner, tørretumbler og støvsuger, og jeg skal ellers komme efter dig. Så ind på Power.dk og tjek det ud, eller ud i en af de mange Power-butikker. Der er jo trods alt åbnet en del nye, blandt andet i Næstved, Frederikshavn. Har du ikke været forbi en af de helt store for eksempel den ude i Ishøj, så er der måske på tider at komme afsted. Power.dk er afsted, og Power er altså også vores samarbejdspartner på tiden når det kommer til Fixtures. Og øh, jeg vil altså tillade mig at sige, at runden er jo på ingen Nej. måde færdigspillet, så det hopper vi let og elegant over. Ja. Vi konstaterer bare, at det er fedt at se, at det, hvad kan man sige, det, det, det strammer lidt til nu. Ikke? Mm -hmm. Og nu, nu begynder det at blive alvor. Vi har fede præmier fra Power derinde, og øh, nok kan jeg sige så meget som, at du kan stadig nå at være med. Det kan du også godt. Men, men, men vi er ved at være kvart i lukketid på, på den front, så held og lykke til alle her i de sidste runder. Vi glæder os rigtig meget til at se, hvem der ender on top of it all. Ikke mindst her i PSJ, hvor at, jeg lidt kan fornemme... Ja, ja. ja, ja. Jeg hælder lidt ind, tror jeg. Men, uh... Dejligt. Ja, det har du også sagt de sidste år, du er tak. Nå ja, ja men lille, lille bid af gang, ikke? Mm. Ligesom top 4-ræset. Mm. Gud op, vi hopper lidt og... <laughs> Vi hopper lidt og elegant over øh, fikstestenen, og så skal vi altså til den kamp, vi har valgt sammen med Power. Og øh, ja, jeg har valgt, fordi nu glæder jeg mig til at høre, om, øh, om jeg har ret den her gang. Match of the Week sammen med Power, synes jeg, er på søndag den 14. maj kl. 17.30, hvor Arsenal hjemme tager imod Brighton. Ja, jeg har noteret enig? det samme. Yes. Jonathan, du er enig. Hvorfor er du det? Nå, men fordi Arsenal har jo stadigvæk en teoretisk uh, mulighed for at sikre sig mesterskabet, og de møder et formstærkt Brighton-mandskab, som har i den grad har rejst efter den her FA Cup-skuffelse mod Man United, og nu for alvor vores uh, banker på i den her top-4-strid. Uh, jeg tror, det er et hold, der skal ud og spille europæisk i næste sæson, og uh, ja, hvorfor ikke starte med at, at byde Arsenal op til dansk på udvejen? Det var da en glimrende idé. Ja. Ja, jeg, jeg er meget enig i, at uh, Brighton uh, har alt i hænderne lige nu, fordi det er nu, de ligesom skal... Uh, det, enten så griber de det hele og spiller Champions League, og det vil være vanvittigt med det slutprogram, de har, men uanset hvad, lader det til at være Europa. Så der er sådan et tage selvbord for dem i forhold til, hvor de vil ende hen og ligesom sætte punktum for en utrolig flot sæson. Overskrifter, overskrifterne omkring Brighton og de rosende ord, vi har sendt i retning af dem, alle de her positive ting, jamen de er så velfortjent. Når du kigger på samtlige parametre, jamen så ligger de helt op i toppen i forhold til possession, i forhold til afslutninger, i forhold til offensiv fodbold, helt op i spidsen af internationalt øh, topfodbold. you <laughs> Det er, det, det er virkelig et fedt hold, og det er det er nu, de ligesom skal høste frugterne af det, og jeg, øh, jeg, jeg ønsker dem alt muligt medvendt. Samtidig så har Arsenal mange af de samme overskrifter at tage med for den her sæson, og de skal holde sig ind i det her mm. og det skal de med tre point hjem mod Brighton øh, i weekenden. Så en sindssygt spændende offensiv encounter, som øh, som venter der, og jeg forventer meget af det, vi så mellem Newcastle og Arsenal i, øh, i den her weekend nemlig en åben fodboldkamp. Mm, absolut. Og øh, altså jo nok, øh, hvad kan man sige, udstillingsvinduet på noget af det bedste fodbold, Premier League har at byde på jo. Ja, lige, altså, præcis. lige præcis. Når, når de her to hold spiller op til deres absolut bedste, så får man jo altså ren kreds. Mm. Kreds, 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 Ja, men det kan så også være en kamp, som øh, bliver neutraliseret af de enormt godt organiserede begge hold, ikke? Det håber jeg bare ikke. <laughs> <laughs> tak, Jonathan. Det var lige præcis sidst den sidste ting, jeg havde brug for her. Vi kan ikke sidde og sige match of the week, men, det ender sgu nok i noget lort. Altså, øh... Nej, det, tror jeg ikke, det, kan. ikke for at være helt alt. det kan jeg slet ikke se. Nej, det kan De bliver nødt til at tage nogle risici i og og det yes. taler til vores fordel. Absolut. Og øh, vi glæder os altså rigtig meget til det opgør, som bliver spillet på søndag den 14. maj kl. 17.30. Og hvad er det nu ellers den dag? Jo, selvfølgelig er det også Morsdag. Husk det nu for fanø, Så er lige for, at du ikke bliver gjort dag. Jonathan, så tror jeg snart, vi vil være færdige. I hvert fald, kl. 17.30 på søndag. Og yes. Der er der match of the week sammen med Power her for PL Show. Vi glæder os simpelthen så meget. Kommer du til at lege scout igen? Uh, ja, det gør jeg, men jeg synes bare, at Brighton er et fedt hold at se, og uh, Arsenal kan man ikke rigtig uh, spole væk fra i øjeblikket, så i det hele taget bare en, en opsummering af den her Premier League-sæson, mm. jeg forventer på søndag. Men øh, Clark, hvis man nu sidder og siger, at det er også rigtig udmærket, at den kommer til at til øh, dobbelt i fixtures og så videre. Du plejer lige at være mand for lige at skåle igennem programmet og sige, er der noget andet, der kan lidt? Oh, men jeg synes Leeds øh, hjemmekamp her mod Newcastle. Der er virkelig tændt op for det Det tidlige kickoff, der virkelig sætter gang i en stor Premier League weekend der. Æh, Ellen Road, der skal koge op til, til, en, til en kamp, hvor det er must-win for Leeds. Øh, Kløerne i, og så må vi se, øh, hvad det bringer med sig. Og så ellers selvfølgelig et øje på, på United Wolves. Jeg tror, jeg har, jeg har noget mere ro i maven på jeres vegne i, i forhold til det opgør, du har. Øhm, og Villa Tottenham, også ja. en direkte kamp om, om Europa. Ja. Den har jeg nemlig også øje på. Uh, det bliver interessant at se, ikke Tottenham, som, som endelig fik hævet en sejr ind, og Villa, der skal i gang igen. Ikke? Begge holder stadigvæk mulighed for at komme i Europa, og de bliver nødt til at, at bevise, at, at de stadigvæk har evnerne til det. Ja, men, og, og lige til sidst Everton, fordi øh, den, den jo ligger sandwichet ind mellem de her Real Madrid-kampe, Everton mod Manchester City, øh, hvor er Everton på det her tidspunkt også en hjemmekamp, hvor vi forventer meget det samme som Leeds øh, i det tidlige kick-off der lørdag, øh, hvor et helt godt sådan kommer til at brage dig ud af, og så må vi se. Ikke? Mm. Og øh, hvis metrologerne ellers kan holde bare nogenlunde værd, så er der jo en god grund til at komme udenfor, jamen hvad som alt det Premier League, Men så kan du jo bare købe en iPad eller en iPhone eller noget andet og tage med dig ud i solen, så du både kan få Premier League og lidt D-vitamin efter en meget lang vinter. Var. Ved jeg savner? Nej. De gode gamle dage, hvor folk lige sad med sådan en transistorradio på lægterne i øh, allersidste runde. Det kunne sgu noget. Ja, det var også før muren faldt, Jonathan. Nej, det var det ikke. Det er ikke mere end 10 år siden. Jeg Tror du forveksler det Så med før 50 to, års to, 2007, man, ikke? Ja. hvor den første iPhone kom ja. på markedet. Okay, der er konkurrence. Den, der først kan finde transistorradio på Power.dk, har vundet. Ja, London. I hvert fald match of the week sammen med Power. Husk at tjekke Power.dk ud for jubilæumstilbud. Og øh, det er altså nu på søndag, at du kan se opgøret mellem Arsenal og Brighton kl. 17.30. Det, det, er, jeg var lige ved at sige en omvendt Bente, min Bond, det giver ingen mening. Du, bare, du, bliver bare ældre for hver, for hver dag. Ja, ja vi har også lige fejret befrielsesdag. Ikke husket I at sætte øh, sterillys i vinduerne? Selvfølgelig. Godt. Mm. Mm. Det er jeg glad for at høre. Ja. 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 I det der øjeblik meddeles det. <laughs> Nemlig. Det gjorde det. Kan du huske det? Ja. Hej. Ja. ja. Hid jeg kunne. Det, du... det vil jeg fandme gerne opleve. Ligesom EM i 92, så ikke befrielsesaften. Det må fandme have været fedt. Op og dans på tagene. Du, du er fandme underlig, mand. Ja, det ved jeg godt. <laughs> Der er ikke mere tilbage i tanken, Gud. Jonathan, han stempler ud herfra. Det gør jeg på din vej. Tak for den her gang. Ja, selv tak. Og tak for, øh, for, dig, Clark. Det har været en usøgt fornøjelse. Også fordi, at vi her i PS Show er så beriget med så mange dejlige støtter ind på Bak Op. Hvis du kan lide det, du hører eller ser, så er du mere end velkommen inde på plshow.dk. Skrås dig Bak Op. Vi trækker om en valgfri trøje fra FedCBH hver evig eneste uge, blandt alle, der støtter med mellem 25 og 100 kroner om måneden. Uha, hvor er vi altså glade for at se den store tilstrømning, der har været siden det incitament. Kom mange kom flere, fordi vi har meget mere i pipeline, også hvad angår indhold. Uh, uh, uh. Det kunne være rigt, rigtig lækkert at få sparket det sted. så uh, kom med ombord. Vi har i hvert fald fået over 100 i den forgangene uge, tror jeg. Er på? Ja, jo, ja. Det, det passer meget godt. Altså, ja. og, og mega fedt, fordi netop det her du siger Daniel, vi går på sommerferie lidt, men det, vi vil også gerne lave noget i sommerferien. Det skal bare give mening. Ja. Uh, så uh, vi, vi, jo flere der går ind og, og bakker op om os, jamen, jo mere lyst har vi også til at lave noget i vores uh, ja, spa ja. Skal vi til krisefest på Mallorca? <laughs> nej, det skal jeg ikke. Men jeg skal faktisk. Åh, oh, den skurde Ja. Mallorca. Nej, nej, det kan vi tage en anden ja. gang. Men ja. Lige præcis. PSO er bragt i stolt samarbejde med Power. Husk at tjekke dem ud på Power.dk eller i en af de mange Power-butikker. Premier League er altså lige med Power, som virkelig har sat sig sammen med os på alt, hvad der hedder verdens bedste liga. Vi er så glade for at have dem med ombord, og de er der altså også, kan vi allerede nu afsløre i næste sæson. Så glæd dig, glæd dig. Næste gang du står og overvejer, åh, skal jeg have en ny håndmixer, en robotstøvsuger eller noget helt åttende, så synes vi, du skal overveje Power, fordi de støtter nemlig os. Vi har altså også HelloFresh med i den her uge, hvor du kan spare op til 1153 kroner på de første fem måltidskasser, og det kan du med den kode, der hedder HelloPL23. Husk at indtaste den, og husk, at det gælder altså, hvis du har været kunde for over 12 måneder siden, eller hvis du er helt ny, Bare kom med ombord og prøv det med måltidskasser, især fordi grillsæsonen er gået i gang. Og ellers så er der ikke så meget andet at sige, andet end at, at vi producerer Kvartrup Media. PL Bold er vores mediepartner, og vi er frygtelige tilbage igen i næste uge. Tusind, tusind tak, fordi du lyttede med. PL-showet er produceret af Kvartrup Media, der også producerer NFL-showet, golf -showet, og Borgen Unplugged. Lyt til golf -showet for alt det bedste om en professionel golf. Lyt til NFL-showet, der stadig har masser af fodbold på menuen. Var den amerikanske, og Borgen Unplugged er Danmarks stærkeste podcast om dansk politik. pl -showet er tilbage på mandag. Vi høres ved.